Jeg siger bemærkningerne uh, ude går ham der det er sådan noget der har strøget det. Ja. <tryk> ja, jeg tager det hørevæg jeg går i seng. Jens, Jens, hvad? Jens er står på kursus. Skal jeg gå ud? Replic, replic, replic ud! Ja. Du skal gå ud. Du skal gå ud. <laughs> Jens, Jens! Du skal gå <laughs> ud. <laughs> Jens, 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 Jens. Jens, Jens, Jens. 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 Jens, Jens. Ja. Jens. Åh. Ja. Oh. Ja. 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 Fuck, det er sjovt. Tænd, Åh! Åh. Åh. Jeg tror på det her tidspunkt, så ville bare gå op på scenen. Intruders! Hvem er du? Hvor kommer du fra? <laughs> ah! Jeg ja, har de to ord på på skolen. <laughs> He's giving me nothing. He's giving my guy nothing. <laughs> I'm out. She's too good. <laughs> Hvem er du? Hvem er denne fremmede? Hvem er denne fremmede? Hvordan er du kommet ind på vores rumskib? Yeah. <laughs> Goddag og velkommen til Spil af Film, en oplæsningspodcast med Dine Værter, Jan Farbror Hansen og Jannik Dahl det er, det er. Pedersen. I Spil af Film der læser vi manuser, fanfiction, noveller og teaterstykker. Og teaterstykker, ja. ja. Det er fedt, at jeg har glemt det. Vi har læst et teaterstykke før. Ja, det har vi. Drill Næsten Drill. Yes, en det var en bravende succes. En julesode. Ja. Jeg har hørt fra en, som har hørt Drill Næsten Drill, ja. hun synes, det var kedeligt. Og vi aldrig skulle gøre det igen. Ja. Så nu gør vi det igen. <laughs> ja. Vi læser endnu et tag stykke. Ja. Denne gang noget lidt andet end jul. Ja, præcis. Det er nemlig vejen til Mars. Ja. Øh, jeg elsker titlen i sig selv, fordi det er vejen til Mars. Vejen til Mars. Det er ikke turen til Mars. Det er ikke det er rejsen vejen til Mars. Det er ikke rejsen til Mars. Det er vejen til Mars. Det er vejen, det er vejen mars. til Mars. Det kan også være, at det, det, det måske er fra... Vejen til Mars. Ja, vejen. Ja, vejen. Nå, til er det byen, byen vejen. vejen. Ja, vejen til Mars. Vejen til Mars. Hvis det er det, hvis det er det, hvad hedder den, Putgarden, øh. ja, hvad hedder det, det er Rødby Putgarten. Ja, Rødby Ja. Vejen til Mars. Vejen til Mars. Det tror jeg, det er. Det er det der, det store twist, det er, at de alle sammen er for Vejen. Ja. Hvis det er det, så skyder jeg hovedet af mig selv. Ja. Dramatisk, så skal jeg lave det her selv. Ja. Øhm, hvad forventer du, du? sidde og øde, øde. Er du ikke enig? Der er en masse regler i forhold til at læse den her, så vi har, fordi vi har nemlig forberedt os en lille bitte smule i forhold til, hvad der skal foregå, fordi at det er nemlig øh, skrevet sådan... Altså, jeg har jo siddet og kigget lidt i det, og det er skrevet sådan en lille smule forvirrende, så vi prøver at holde tungen lige i munden, mens vi læser det. Ja. Øh, for det første. Øh, men en af de store fordele, det er, at øh, right out of the gate, så står der, at der er øh, 12 karakterer. Ja. Øh, og jeg prøver også lige... Det er, fordi der også er noget, der siger sådan noget, så det læser jeg altså lige inden, at vi går i gang. I ja, gang, ikke? okay. Øh, fordi der står... Der er en lille læsevejledning. Ja, det er den. Øh, uh, uh, undskyld. Der, der, er, der er sådan noget... Jamen, det er meget sådan noget replik -tekst Ja, okay, indsat yeah, okay, i okay de det er kun noget for det, ja. det forstår jeg godt. Så står der sted, stykket udspiller sig i et rumskib, men på scenen ses kun rumskibets centrale rum, transitrummet. Mm. Øh, fra dette transitrum er der adgang til rumskibets øvrige rum-faciliteter, drivhus, sovrum, træningsrum, sauna og isolationsrum. Sauna. Sauna. Ja, det er sådan mærkeligt, man Space har det. Space sauna. Det er svensk, svensk hvad det, raket. I transitrummet befinder hovedcomputeren sig, og det er også her, der laves mad og spises. Transitrummet er der, hvor man kan samles og opholde sig, samtidig med, at det er rummet, man altid skal igennem, når man skal til eller fra rumskibets øvrige rum. Mm. Så det vil sige, at man skal forestille sig, at der ligesom kun er... Altså, jeg ved det jo ikke, men jeg forestiller ja, men mig, at man det ser kun står, et rum, og Man ser og så kun et rum, og, og så er der en masse døre, ja. hvor der så, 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 så sauna. Så folk kan gå ud af kongesiden og, ja. og sådan noget. Ja, præcis. Og så så, jeg og så jeg siger, Fint, så går jeg op i isolationsrummet. <laughs> ja, ja, præcis. Indtil de kun ja. er to tilbage, ja. så kæk. Og så sker der noget. Knip. Ja, ja. Ja. <laughs> Rumknippe. Ja. Øh. Hvor mange mennesker tror du, der er knippet i rummet? Må jeg spørge om det? Tror du nogen overhovedet? Nej, det jeg må, må være en... nogen, der bare har fået en hånder. Bare for at se, hvordan det ser ud. Ja, præcis. <laughs> ja. det ved jeg faktisk ikke. Altså, der har været en mand, der har ikke? været i, rummet i et år. Han må have gjort Alene? Eller wanket? Ah, han, er sammen med en russer. En mandlig russer. Ja. Så vidt jeg husker. Men prøv lige at tænke. Eller jeg ved ikke, hvad det hedder. Prøv at tænke inden for Rusland. Og, altså, dem... Altså, ej, mand. Hvis jeg blev sendt op i rummet, noget af det første, jeg ville gøre, det var at... Uh... At wank? Ja, tror jeg. Bare for at kunne krydse det ja. af. Men ja, ja. det hedder, når man har gjort det et fly. Så hedder man, at man er med My, i Mile High. Mile High Club. Det, er jo... Det er jo helt vildt. Light year high. Ja. Man kan jo godt finde på noget bedre, tænker jeg. Ja. <laughs> Men jeg tror, jo, det er en første, det, der gør det. Light year køgler. high. Hvorfor, er Lighty, er det ikke en, Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor det ikke er en nogen måle. af dem, der allerede har været i rummet, der er kommet tilbage og så bare har indrømt, bare sagt, yes. Det er faktisk rigtigt. I jeg fucked har... in the sky. <laughs> I fucked beyond I the clouds, the <laughs> among I stars. Am... <laughs> I am When starving. you look up at the stars, that's me fucking. It's yes. <laughs> a bit of, my, a bit det of me floating igen. around. Det er, det er faktisk et vildt godt spørgsmål. De må have prøvet det. Ja. Altså sådan, de må have testet det. Aiden de det må have må været, været sådan, er sikkert. <laughs> uh, Henning og Louise kan ikke lige... Henning. Henning. Det er nu. Det nu, Henning. Gør det nu. Jamen. næser til Sandlitten. <laughs> prøv lige at <knep>. Ja. <laughs> Ej, Næsa, hold op. Det er sådan en lang tid. Jo, hey, prøv lige knep ja. <laughs> Det er sådan i slut-70'erne, ja. da Apollo-programmet er sådan ved at lukke ned. Og sådan, ja. det sidste, så sidder der bare sådan to praktikanter. Prøv at <laughs> mand. <laughs> prøv <knep>, at man. <laughs> Ja, det er en ordre. <laughs> <laughs> det er en ordre. <laughs> så sidder de alle sådan, så er det et helt kontrolrum, der bare sidder og griner. Nej, ja, sådan har det nok ikke været. Vejen til Mars. Hvad tror du, det handler om, udover at det måske er nogen fra vejen? Hvad tror du, der sker? Hvad kan der ske på et rumskib <coughs> der skal til Mars? Mm, der kan ske uh, to ting. Jeg ser det her manuskript to veje. Ja. Uh, den ene vej er, at det begynder at udspille sig ligesom uh, Alien. Ja, at der er en alien -nummer. Eller Aliens. Ja. Eller træerne. Eller fire. Alien 3. Ja, uh, yeah, eller Resurrection. Ja. Uh, <laughs> nummer to, det er, at at det er et, hvad skal man sige, ligesom sådan en bottle episode, mm. eller at det er et eller andet, hvor det er mere et pers persondrama, ja. faktisk, men bare at det foregår på et rumskib, ja. kunne det måske også være. Fordi når man er i rummet, så kunne man måske godt gå high drama, men i og med, at vi lige har fået etableret, at det hele foregår i et rum, ja. så tror jeg mere, at det er sådan noget personen Ja, helt sikkert. Medmindre der virkelig gang i lys og effekter ja, ja. på scenen. <laughs> wow! Ja, ja. Astrid! Ja. <laughs> <laughs> Hold vi Nej, men jeg tror, jeg har en idé om at det måske er noget med en der, nogen der forsvinder eller en der måske er lyssky. som ja, de andre så, du så skal tror, finde ud af, at der er en der prøver øh, øh, ud på at ødelægge... Øh, øh, øh. øh, øh, juletestamentet bare i rummet. Ja, præcis, ja, fuldstændig. Ja, jeg vidste, jeg hvordan det Ja. <laughs> jeg ved, du elsker juletestamentet. Jeg håber, der er sådan en en scene, hvor en af karaktererne pakker sig ud og så, ja. så viser ja. sig at være en lille tykmand ja. i stedet for Lars Brygman. Ja, og det kunne være. Det er rimet. En lille tykmand. Mand og mand rimer ikke sådan jo, fordi du er M.A.N. Bryg mand og mand. Okay. Skal vi komme i gang? Ja. <laughs> ja, lad os komme i gang med Vejen til Mars. Vejen til Mars. Det er sådan, at som sagt, så er der 12 karakterer, og der kommer til at være sådan et kommentar undervejs, mens vi læser det, fordi det er en lille smule underligt sammensat. Det er ikke skrevet er simpelthen... som noget, jeg nogensinde... Det er et talestykke, der er skrevet ligesom word. en novelle. Ja, bare ja, word. Ja, en præcis. gang evl. Ja, og der, altså der er meget lidt regi og rigtig mange rep lange repliker. Ja. Uh, men det, der sker her i starten, det er simpelthen, at Jan han lige sætter noget musik på. Noget stemningsmusik. Ja. Lige om lidt. Og så fortæller jeg, hvem vi i sag er, fordi vi har nemlig fordelt rollerne på forhånd. Fordi den første side i manuskriptet er, hvor der står de 12 astronauter. Ja. Kør. Uh, og jeg har fået uh, de seks navne. Uh, jeg tror det er en kvinde der hedder Flikata. Flickata. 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 Flikata. Tror du det er højt nok? Ja det er fint. Uh, og så er Hanna. Ja. Og så er jeg Mira. Ja. Og Jonathan. Og Rie. Og Felix. Ja. Den kongelige Felix. Ja. Det er ham fra modeshowet. Jeg er Sander. Sine. Rina. Nikolaus, Heinrich og Marcia. Marcia? Marcia. Er der også en, der hedder Marcia? Okay. Æ, allerede så har jeg en idé Yannick. om, at det ikke er udelukkende dansk hold. Janik. Marcian. <laughs> jeg kaller den nu. Marcia er Marcia marsbo. Er Marcia. Hun er okay. en marcian. Hun vil gerne bare med hjem til vejen. Ja. <laughs> Mars til vejen. Bip, bup, bip. Kan jeg komme med hjem? Helt ja, der er en lille chance for det. Oh, Men altså, som oh, udgangspunkt, man. så kan vi i hvert fald nu fornemme, at det ikke er et udelukkende dansk hold. Der er en fra Sverige, Nikolaus. Han er Han er, han er vel fra Nordpolen. Nej, han er grækker. <laughs> og så er der Heinrich, som er antageligvis er fra Tyskland. Og så, øh, jeg ved ikke, Sander. Det er vel heller ikke rigtigt dansk. Marcia, er heller ikke dansk navn. Nå, men det vil vi vise dig. Sander. Det, der skal... <coughs> Signe. Det er, det vi helt glemt at sige, men vi læser faktisk kun den første halvdel mm. i det her afsnit. Yeah. Æ, der er nemlig alt 23 scener, og det er rigtig mange, og det er 76 70 sider. Så det kommer til at tage to afsnit at læse for os, så det vil sige, at i den her, der læser vi kun de første 11 scener. Eller indtil, at den første sådan, hvis, jeg ved ikke om manus på et eller andet tidspunkt, indikerer, at der er en pause. Det kan godt være. For, så stopper vi bare der. Ja, uh, men hvis vi når det, inden vi er færdige med scene 11, så er det det. Og så håber vi på, at det er sådan er high drama tidspunktet ja. som er cliffhanger nok, til vi vender tilbage til spil og film i næste uge. <laughs> ja, det kunne være fedt. <laughs> og I tænker, øh... Hvor skal jeg køre det her? jeg prøver, prøver, at skrue lidt ned, og så bare lade det køre lige så stille. Fordi nu går vi nemlig i gang. Den går snart over i crescendoen. Nej. <laughs> Ej, det gør den ikke. Jeg, har ikke, jeg ved ikke, Men du kan også starte den, den forfra, nu. Nu går vi nemlig i gang med prologen. Ja. Og det, der sker der, det er, at, at, der er en masse replikker, men der er ikke rigtig nogen af dem, der er indikeret, hvem der skal sige det. Udover en enkelt. Så, det, så meget, Jan, vi skiftes bare til at sige dem. Og så bliver det ikke sådan lige en character, fordi vi, Nej, altså sådan, ja, vi, vi, kan vi kan ikke lige finde ikke, på seks stemmer sådan lige nu. Uh, men vi starter simpelthen med prologen, og der står, i det første billede står alle 12 astronauter i transitrummet. Alle bærer en ensartet hvid dragt, eller rumdragt, <går> god beskrivelse, ja. uden hjelm, og henvender sig på skift til publikum som en præsentation til ære for pressen og fotograferne. Det er ikke super vigtigt, hvem der siger hvad, men alle skal sige noget. <går> Fedt. Øh, så, så tænker jeg, at vi bare skiftes til at, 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 at snakke til pressen. Er ja. du klar, Jan? Ja. Vil du tage den første? Ja. Ja, det her er så altså, transi transitrummet, kalder vi det. Det er her, vi kommer til at tilbringe det meste af vores tid. Det er rumkapslens livsnæve, kan man sige. Når man skal opholde sig på få, så få kvadratmeter i så lang tid, 520 dage, så er det super vigtigt, at det er funktionelt. Man må ikke bruge tid på at irritere sig over småting. Det skal bare fungere. Her kan vi alle sammen sidde og spise sammen. Det er vigtigt for at holde sammen på gruppen, at vi har mindst et fælles måltid om dagen. Og her er det så, at vi overvåger hovedcomputeren. Det hele er sådan set uh, automatiseret, men vi skal flere gange opdage at køre de her tjeklister igennem. På den måde kan vi dobbelt at alt kører som det skal. Og vi er naturligvis trænet til at lave både fejlfinding og reparationer, hvis det bliver nødvendigt. Og så kommer der så den første karakter, der hedder Flikata. Flikata. Og det er, jeg. det er dig. Det er mig der har den. Du er flikart. <gør> ja. Ja, og herinde har vi drivhuset. Det er mit ansvarsområde, og det er lidt en darling, må jeg indrømme. Her kan vi dyrke 10 forskellige frugter og grøntsager og hvede og ro, altså korn. Desuden fungerer drivhuset som rumkapsens lunge. 80 procent af den ild, vi skal bruge, producerer vi selv ved hjælp af fotosyntese. Og det er også her, vi renser og genanvender vores spildevand. Det er tis, Jan. Er det tis? Ja. Fedt. <laughs> <laughs> ikke kun, men næsten. Og så... Øh... Og så bytter vi igen. Det er ikke hende, der har hele den smarte. Nej, præcis. er dig. Nå, okay. Det er faktisk et lukket økosystem. Vi har som sagt noget ekstra ild med og lidt nødrationer. Men målet er, at vi skal være 100% selvforsynende. Herinde er vores soverum. Der er køjer til alle. Men vi regner med at sove på skift. På den måde kan man også få nogle, der minder, noget, der minder om privatliv når man har en køjesengsafdeling for sig selv nogle timer. Hallo. Hallo. Nå, du min? lad os Alle har deres eget vagtskema, som er forskudt, sådan at alle arbejder seks timer om dagen med teknisk overvågning, vedligeholdelse, rengøring og pasning af drivhuset. Udover det kommer to timers træning, madlavning og personlig hygiejne. Resten er fritid. Vi har alle fritidsaktiviteter, både hver for sig og sammen. Det er meget vigtigt, siger psykologerne, at man holder gang i en fornemmelse af en hverdag, og sørger for at lave nogle aktiviteter i gruppen for at styrke sammenholdet. Forskningen siger, at den første udfordring for lækkere rummissioner i det 21. århundrede ikke er teknisk. Den er psykologisk. Det tager mindst 500 dage at komme frem og tilbage til Mars. Tidligere forsøg har vist at monotonien, spændinger og konflikter i gruppen er den største trussel mod menneskets forsøg på at udforske vores solsystem. Det her eksperiment er det hidtil mest realistiske. Vi skal leve nøjagtigt som vi virkelig var på vej til Mars. Og vi må ikke afbryde forsøget, lige meget hvad der sker. Mangler vi at vise noget? Nå ja. Herude har vi træningsrum og saunaen. Det er en af de ting, folk stusser over. Vi har ikke noget bad. Vi har sauna. Hvad <laughs> foregår Det er fordi, at vand er en uh, mangelvare. Vi skal spare på det. Det er også ret besværligt at tage brusebad i en rumkapsel. <laughs> <laughs> det er <sjovt. clears throat> Synes de også, det lyder ulækkert? Det er det faktisk ikke. Man går i sauna, sveder alt skidtet ud, og så tørrer man sig med den her særlige håndklæder. De har forskellige dufte. Den her dufter af rosa. Det dufter faktisk rigtig godt. Hvad har vi så mere? Jo, sygerummet. Her kan vi isolere folk, der bliver syge, så de ikke smitter hele besætningen. Hvis nogen har et særligt behov for at være i fred, kan man også søge om at tilbringe nogle timer her. Det er et frirum på en måde. Ja, vores vindue mod verden. Det tror jeg bliver meget populært. Når jeg siger vindue i gods øjne, så er det fordi, det ikke er et rigtigt vindue. Man kan selv bestemme, hvad man vil se. Man koder ind for eksempel bøgeskov om foråret, Bornholmske rundkirker eller overfladen på Mars. Der er også lyd på. Det er meget livagtigt. Man kan være to ved vinduet af gangen. Og så er der selvfølgelig slusen. Den eneste rigtige vej ud til verden. Til universet. Til universet. <lødselig> Alle stiller sig op og kigger på det samme punkt frem mod publikum, hvor slusen formodes at være. Alle vi er pludselig meget alvorlige og koncentrerede. Jeg tror, vi alle sammen vil tænke tilbage på det øjeblik, når slusen lukkes og huske nøjagtigt, hvad vi tænkte lige på det tidspunkt. Lyden af en stor, tung stoldør, der lukkes med rumklang på. Alle holder deres positioner, som om tiden står stille. Imens kommer der musik og lysskift, som danner en lille overgang i forestillingen. Så skal man forestille sig, at der står sådan en mand med du ved, sådan noget sølvpapir, der, der lyder som torden. Åh, oh, ja. Yes. <laughs> det er det overgang. <laughs> så altså, flyt det nu. Det er lige så lonely gonna... Life. Ja, det er lonely in space. Ja, præcis. Men det var simpelthen prologen. altså, det var en lille smule forvirrende. Men jeg altså, kunne det, faktisk det, godt lide det. Kunne du godt lide, at det var sådan lidt en præsentation? Ja, det kunne jeg godt, fordi jeg kan forestille mig det. sådan at de, ja. Så lyser tændelsen, og så går de frem og siger, det er håndklæder. Uh, yeah, yeah. <laughs> præcis, ja, præcis. Ja, ja, ja. Godt. Jeg synes det fungerer? Scene 1. Efter skiftet står der pludselig noget på skærmen, skrøster vinduet bagved. Der står, Space Day øh, Space 519 day. remaining. Er det sådan en... Uh... Space Day 1. 519 days Nå, remaining. Okay. Distance to Mars... 225 millioner kilometer. Million kilometer. Eller noget i den stil, står der så Måske kommer der nu lys på de enkelte astronauter på skift. Jeg troede, det var sådan noget Space Day 1519 Days Remaining. Ja, det er som, de gik ventede på sådan en sådan, sådan en ecstasy event <laughs> ja, Så er der <laughs> fandme snart <er> Space Day! <laughs> ja, ja, ja. <laughs> Nå. ja, men der var 520 dage. Altså, jeg har lige et spørgsmål i forhold til det, der skete sket i prologen indtil nu, inden vi for alvor går i gang. Ja. Øh, sagde de på et tidspunkt, at det her bare var et eksperiment? Altså sådan, at det ikke er en rigtig tur til Mars, men det er mm. nogen, der lader som om, at de skal til Mars, for at finde ud af, man kan holde til at tage til Mars. <coughs> øh, ja... Yeah. Forstod du det også sådan? Tidligere forsøg har vist, at monoton... Det her eksperiment er det helt til mest re realistiske. Det vil sige, ja. at, at der bliver faktisk sagt, at det her det er et eksperiment. Ja, præcis. Så, Så vi skal er... slet ikke til Mars? Jeg ved ikke. Nå, de er slet ikke ude i rummet. Nej. Fordi ikke? de har den der skærm, ja, ja. hvor man kan, kan tage ind, når man gerne vil se. Ja præcis. Jamen det kan man også godt på, det kan man godt lave på drømsskib. Kan man det? Ja, ja, det ved jeg, at man kan. Det jeg kan man jo godt lave fjernsyn. det der med. Det kan være en byskov, ja. det kan være noget andet, det kan være mm, overfladen på Mars. Hvad fanden skulle man sætte op på som bare... Huu okay. opfindsomt. Ja. Den første der siger noget, det er Heinrich. <coughs> og det, det er dig, ja, det er mig. Jeg er begyndt på min dagbog, og den kommer til at fortsætte de næste to år. Jeg må ærligt indrømme, at jeg er lidt nervøs for missionen. Der er flere kvinder, end der er mænd, og det er jeg ret overrasket over. Men vi må jo få det til at fungere. Vi har ikke kunnet tage ret mange personlige ejendele med, kun det allermest nødvendige. Jeg ville gerne have taget lidt mere med. Men sådan er det vel. Jeg må stole fuldt og fast på ledelsens beslutninger. Så er det mig igen, mand. Så kommer der lys over på Marcia. Marcia, Hej, hej, mor, far, Ida, Mikkel. Jeg er lidt nervøs. For nu kan vi ikke have nogen direkte kontakt med verden udenfor. Jeg kan sende de her videodagbøger en gang imellem, men jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan modtage noget fra jer. Og skat? <laughs> hmm. det, er, det er mærkeligt skrevet. Ja, det er meget mærkeligt skrevet. Jeg håber virkelig på, at du vil vende på mig, og at vi to kan få en fremtid sammen igen bagefter. Jeg ved bare, at jeg ikke skal være kærester med nogen andre, for jeg har en derhjemme, der er fantastisk. Alle sammen, jeg kommer virkelig til at savne jer. Lysskift. Alle går nu i gang med forskellige rutiner i rumskibet. Ikke alle kan ses hele tiden. Der kan fx være tale om personer, der kommer igennem transitrummet, fordi de har ærne i et af rumskibets øvrige rum, eller de henter noget i transitrummet for at derefter gå ud igen. Der skal være en fornemmelse af hverdag. Måske står der nu på skærmen bagved, at der er gået en uges tid eller noget. På et tidspunkt fryser alle fast, og monologerne fortsætter. <laughs> jeg ved ikke, der er gået en uges tid eller noget. Ja. Ja, ja, ja. Slap. det stod der ikke. Der stod bare, at måske er der er gået en uges tid, men det er, ja. var, fordi den er så sådan. Er sådan ja, men måske ja, gøre det, ja, ja. Lige, det er lidt op til jer. <laughs> måske står der, der et eller andet på skærmen. Ja. ja. Nogen går ind, og måske tager et eller andet, Ja, ja. nogen gør noget. <laughs> det er fucking fedt, Magnus. Felix, det er mig. Åh, oh, hvad skal jeg lave? Uh... Jeg er faktisk lidt overrasket over, at jeg er blevet udvalgt af alle de ansøgere. Det er bare så vildt at tænke på, at der er 6.000 unge, der har søgt om at komme med. Vi bliver stillet det spørgsmål, om vi tror, vi kommer til at kede os. Og det er klart, at der kommer en masse monotone dage. Men det er faktisk ikke det, jeg frygter mest. Jeg har aldrig nogensinde lidt af klaustrofobi. Men tanken om, at man faktisk ikke kan, ikke, ikke kan komme ud, hvis du lige pludselig, ja, jeg ved ikke, hvis du lige pludselig får det helvede til, jeg tror også, der er masser af mennesker nede på jorden, som føler sig låst fast. Jeg tror måske, det er derfor, at mennesker hele tiden er så opsat på at rejse ud og undersøge noget nyt. På den måde er de jo mere låst fast end jeg. Oh, oh. Dyb drama. Ja, ja, præcis. Felix. Så er det Rina. Det er dig, Jan. Ja. Der er lidt mange karakterer, det er lidt svært, ja, ja, at de skabe skaber sådan en rolig kort. Vi skal lige, lige holde tungen i, i munden, mand. <laughs> ja, så er jeg med på missionen, og det er pissefedt. Og der er ikke så mange, der er konkurrenter sådan i forhold til det intelligensmæssige. Det synes jeg ikke. Jeg vil gerne være den bedste. Og det er jeg sikker på, jeg er. Der er lige en pige, der irriterer mig lidt. Hun har erfaring med at være på missioner før. Hun er en trussel for mig, synes jeg. Jeg må jo bare se at få hende nedkæmpet, som man siger. Ellers virker alle skulle søde. Scene 2. Hanna og Rina ved køkkenbordet med Felix. Madlavningssituation. Felix vender sig om og kigger på vinduet. Det er mærkeligt. Har I ikke lagt mærke til? I går havde vi 214 millioner kilometer til slutdestinationen. I dag har vi 217 kilo millioner kilometer. Det er virkelig svært at sige. Og så er det mig, der er Hanna. Undskyld. Ja. Nej, det er helt logisk. Det er helt naturligt. Afstanden mellem jorden og Mars varierer fra dag til dag. Nej, fra minut til minut. Men hvordan kan det være? Ved du ikke det? Nej, eller jeg har glemt det. Jorden og Mars har været sin bane rundt om solen, og de er ikke synkrone. Derfor er der nogle gange kun 460 millioner kilometer mellem planeterne. Felix griner lidt. <laughs> kun 454 millioner kilometer. <laughs> Ja. Yeah. <laughs> Give that man an Oscar! <laughs> Fine. Så godt, ja. Uh, nej, så tæt har de aldrig været. Jo, på et eller andet tidspunkt har de. Det har aldrig været registreret. Han er, men det er teoretisk muligt, og det kan sagtens være sket. Ikke i historisk tid, Felix. Kan I blive enige, eller hvad? Han er altså det tætteste, man har registreret, var i 2003, da de var 56 millioner kilometer fra hinanden. Det var, mens jeg trænede hos NASA i USA. Okay. Den ikke ville det have været det perfekte tidspunkt at sende en ekspedition afsted. Ah, uh, ikke helt. Hvad mener du? Nej, man skal jo udnytte solens tyngde kraft. Okay. Ja, selvfølgelig. Og det gør man bedst, når Mars ligger på den anden side af solens bane så kan solens tyngdekraft være med til at trække os ned mod Mars. Jeg forstår ærligt talt ikke det der. Det er heller ikke helt korrekt, det du siger. Det er den populære forklaring. Jeg overlader det trygt til jer. Men kom til mig, hvis I vil vide noget om sten. Sten? Jeg studerer geologi. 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 Nej, men da jeg trænede med amerikanerne i et forsøg, der om det, så forklarede de mig, hvordan det virkelig hænger sammen. Det er faktisk nemmest, hvis man tegner det. Æ, da, da. Hvad, hvad, skal du? Jeg jo. skal lige have en pause. De er blevet lidt for varmt herinde. Rina går. Hvad skete der lige der? Det ved jeg ikke. Hmm. Hmm. Scene 3. Hanna. Jeg er den eneste, der har været afsted før, og det giver mig selvfølgelig en fordel men jeg skal også passe på, for janteloven gælder også her. Og der er nogle nogen meget ambitiøse typer imellem, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg har med det samme fået en rigtig god kontakt med en fyr, der hedder Felix. Han kan blive en god støtte for mig. Men, mor og Chris, undskyld, I ikke har hørt noget fra mig før nu. Jeg læser den bog, du gav mig. Den giver mig utrolig meget. Det er som om, du er der i hver eneste linje. Jeg savner jer meget. Mia, det er også mig. Mm -hmm. I må ikke være kede af det. Det er her er mit højeste ønske. Jeg ved godt, I har svært ved at forstå det. Hvorfor har jeg sagt ja til at gå frivilligt i fængsel? Men I må tænke på, at nu taler jeg især til dig, mor, at den samme glæde, du føler ved at male eller gå en tur i skoven, den føler jeg ved at træne vægtløshed i en vandtank eller kigge ud i universet. <går> Vi er bare så forskellige, mor. Jeg er der, hvor jeg gerne vil være. Det siger jeg nu, så du ikke skal være i tvivl. Det bliver jo sikkert hårdt senere det var en, øh, en udviklende karakter for mig. Ja. Først så var det en irriterende teenager, og så blev det til en fynbo. Jamen, det, det, er så fint. Det er så godt. En irriteret fynbo. Jeg skriver lige her, fynbo. Ja. Jeg har skrevet, øh, ud fra min har jeg lige <laughs> gjort, jeg har skrevet, Rina Kras Russer. Varsja <laughs> <Marcia>, øh, Tøset. <laughs> ja. Og det er det eneste... Ej, Heinrich øh, skriver... Han er ikke tysk. <laughs> Tysker, tror jeg. Det prøvede jeg lidt på, så det blev lidt mærkeligt på et tidspunkt. Det er svært Se, at holde 4. tysk. Ja, det er det virkelig svært. Ja. Scene 4. Sande er på vej ind i saunaen, kun iført håndklæde. Han skal lige til at gå ind, da han får skrækket rykker tilbage. Åh, oh, undskyld. Jeg vidste ikke, der var nogen. Mira kommer ud, iført badekåbe. Kan du tilgive mig? Ja, ja. Hold nu op. Det var virkelig ikke min mening. Nej, det ved jeg da godt. Jeg er altså ikke så sart. Jeg synes, vi burde have en mande og en kvindesavner. Ja, men det er der jo ikke plads til. Nej, måske. Men jeg mener, at kvinder og mænd bør holde visse ting adskilt. Der er nok mere ligeglad. Nå. Trænger du aldrig til at være alene? Jo, det er klart. Men om der er mænd eller kvinder, det er der ikke noget, der gør forskellen. Virkelig. I Finland går mænd og kvinder jo i sauna sammen. Gør de? Du skulle prøve det. Det er faktisk meget hyggeligt. Nøgne, som Gud har skabt os. Lige præcis. Ikke noget at skamme sig over? Nej. Må jeg spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. <laughs> det kan godt være, du synes, det er mærkeligt, at jeg spørger. Har du Gud i dit hjerte? Tja. Det tror jeg faktisk, jeg har på min egen måde. Det er jeg meget glad for at høre. Er pause. Det var hyggeligt at snakke med dig, Sander. <laughs> ja, det var. Meget hyggeligt. Jeg er glad for, at du er med på den her mission tak. Når jeg har vagt om to minutter. Ja, selvfølgelig. Vi ses. Hun går Sander alene. Oh. Scene 5. Kære Gud, jeg har brug for dig nu. Du må altså undskylde, jeg. jeg henter også lige en kuglepind, så jeg kan simpelthen ikke holde styr på din. Du kan ikke holde styr på din jeg stemmer. <laughs> Godt. Ja. ja. Kære Gud, jeg har brug for dig nu. Og jeg har brug for at vide, om du tester mig. Eller er det satan? Tilgiv mig, at jeg tænker sådan. Men jeg ved ikke, om jeg kan stå imod. Jeg er fristet. Hun. Ja, det er en kvinde. Så fantastisk, som kun du kan skabe et menneske. Med mindre det er satan i den smukkeste forklædning. Jonathan. Hvad er det, han hedder ham fra Topcat? Om den <laughs> Det ved jeg ikke, men det er ham, du laver. Topcat. Kat. Ja. <laughs> Jonathan, jeg ved, hvad de andre tænker. Nørd, tænker de. Tærne, skjorte og naturvidenskab. De andre er så en mere sporty typer. Det er men godt. Der er brug for det, det er den første sætning. Ja, ja. Det er jo sådan en nephew-sang. Ja, præcis. Ja. Jeg, ved, hvad, de andre, tænker, hvad de andre nørd, tænker. Nørd, tænker de. Tærne, og naturvidenskab. Ja, ja, ja. det er fuldstændig nephew. Ja. ja. De andre er så en mere sporty typer. Men der er brug for min slags. Det sagde de til interviewet. Jeg har en særlig funktion, og jeg er meget bevidst om mit ansvar. Jeg skal overvåge nogle processer ombord. Ja, så kan jeg ikke sige mere ifølge min kontrakt. Far, jeg ved, hvor gerne du selv altid har vildt det her. Nu lever jeg i den drøm. <laughs> <laughs> Snap! <Snapchat>. Jonathan! Sene 6. Sen nattetime. Alle sover, undtagen Felix og Jonathan, der er ved at køre rutinetjek af alle funktioner. Sine kommer. Hun ser træt ud. Og sur ud. Nu ser jeg træt ud. Jeg kan ikke sove. Nå, har du tjekket lufttrykket? Felix. Jeg kan slet ikke... Ja, det er en smule lavt, men det er stadig inden for normalen. Øh, uh, sin... <høj>, ikke noget, jeg kan lave? Jeg kan ikke sove. Nej. vi kan ikke rigtig være flere om det her. Hvad med Brændstoftank 1? Normal. Tank 2. Et øjeblik. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke rigtig vende mig til det her. Det er træden, at jeg ikke kan sove. Tag en sovepille. Jeg skal op om to timer. Tag en alligevel. Det skal sgu da ikke skide smart, hvis jeg ikke kan vågne. Brændstoftank 2 er normal. Så går vi til drivhuset. Ja. Luftfugtighed. Kommer I ikke og holder mig lidt med selskab? Jo, et øjeblik. Jeg har hjemmevæg. Jeg ved ikke, om jeg kan holde til det her. Selvfølgelig kan du det. Tal med Rie. Hvorfor skulle jeg tale med Rie? Hun læser psykologi. Jeg vil ikke tale med en psykolog om små Det er ikke små ting. Det kan sætte hele missionen på spil. Og så er der Sander. Ja, hvad med ham? Han går mig på næverne. Nå med alt hans religiøse pæs. Ja jo. Kan han ikke bare holde det for sig selv? Og han laver ikke noget. Hvorfor er han egentlig kommet med? Det eneste, han dur til er at lave mad. Han laver god mad. Men det holder bare ikke, det er det eneste, han kan. Hvorfor skal han prække? Ja, det kan der være noget om. Du er irriteret, fordi du er træt. Gå ind og sov. Det er jo det, jeg kan. Ellers sad jeg nok ikke her. Nej, men Men, med, nej, med det... Undskyld, Nej, men du forstyrrer os faktisk. Kan du ikke ligge dig inde i isolationsrummet? I isolationsrummet? Er det det, du gør? Er det der, du gerne vil have mig? Vil du gerne låse mig inden? Det har jeg ikke sagt. Du vil låse mig inden og sende mig til psykolog. Tak skal du have. <laughs> tak skal du have. Tak skal du have. Tak skal have. Signe forlader dem. Så blev hun sgu sur. Ja, men det er nu rigtigt det er om Sander det kan godt være. Men vi må prøve at få det til at fungere. Jo, jo. Ellers har vi ikke en chance. Nej. Okay, luftfugtighed. Nå ja, det er normalt. Okay, indtil videre, Jan. Ja. Hvad er der sket? der er ikke sket så meget. Nej. De prøver, altså, prøver lige på at finde ud af de forskellige karakterer. Ja. De har noget dialog. Det er lidt ja. svært. For publikum måske huske hvem, hvem hvilke stemmer der er hvilke. Ja præcis. Ja. Super super svært. Ja. For mig, det er også synes, virkelig svært for os at huske øh, hvad fanden der er været her. Ja. Fordi. Øh, jeg har en karakter som jeg ikke har spillet endnu. Okay. Jeg har flere. Jeg har ikke spillet. Jeg har ikke været. nej, jeg vil ikke sige hvad han hedder. Det er et ret godt navn. <laughs> okay. Så når den kommer så kommer den. Så kommer den. Ja. <laughs> kommer den vel det. Men det er også fordi vi har uklæmpet. Vi har jo bare fordi vi har delt karakteren ud i forvejen så ja. er vi jo. Ikke nødvendigvis sagt hver gang, at det var en ny karakter. Nej, nej, præcis. Nej, det skal der. vi nok lige huske. Ja, helt sikkert. Scene 7. Det var, fordi der ikke er noget regi. Det er ja. bare sådan, scene 7. <coughs> scene 7. Hvad sker der nu? Værsgo. Ja. Uh, yes, scene 7. Det her, det er Signe. Så sidder jeg her igen og snakker. I den sidste uges tid har jeg nærmest slet ikke sovet. Jeg har stået op og været i rigtig, rigtig dårligt humør. Jeg føler lidt, at folk er begyndt at blive trætte af den, jeg er. Og de snakker om mig. <laughs> Bag ryggen på mig Og det kan også godt være Jeg kan jo godt mærke på mig selv At jeg har ændret mig rigtig meget Jeg er træt af at være sådan her uh -huh. Heinrich Det er lige præcis hvad jeg frygtede Vi skulle aldrig nogensinde have taget piger med <laughs> Jeg elsker jeg Heinrich <laughs> han, er meget, han er meget dramatisk For kort tid siden Var der en af pigerne der blev ramt af spontan klaustrofobi Eller søvnløshed Eller hvad det var vi skulle jo straks have lagt hende i kunstig koma. Alt andet er uansvarligt. Så kom, kom så <laughs> stille. Hvorfor tager man sådan nogle mennesker med? Jeg forstår simpelthen ikke, hvad det er for en udvælgelse-screening, man har lavet. Nu kommer han. Ja. Nikolaus. Nikolaus. Oh <laughs> <laughs> jeg tror, han er græker. hvordan taler han Yeah. Nej, jeg, jeg, han får... Øh... Det er underligt, men jeg føler ikke rigtigt. Jeg savner min familie og bekendte fra jorden. Jeg føler mig faktisk udmærket med sådan, som det hele er. Det <laughs> Jeg var sten sikker på, at jeg ville savne dem helt vildt meget. Man kan ikke være vækket i halvandet år uden kærlighed men jeg har det sådan med romancer, at det er fint og nok, hvis folk kan styre det. Men det er bare som om, folk ikke er modne til det. Scene 8. Mia og Nikolaus på vagt sammen. Der er en flødende, men alligevel alvorlig atmosfære, som to, der virkelig er på bølgelængde. Shit! Lufttrykket. Det er Mia. Lufttrykket. Nikolaus. Ja. Normalt. Brændstof. Tank 1. Normal. Tank 2. Nu skal jeg se. Surprise. Er der noget galt? Normal. Drivhuset. <laughs> <at> jokes. <laughs> Han <cracker> jokes. Han uh. jokes. <laughs> er der noget galt? Normal. Drivhuset. Drivhuset, drivhuset, luftfugtighed. Præcis. Som en tropisk regnskov. Hvad? Jeg mener normal. <laughs> <laughs> Han er fucking grineren. Han er god. Ja. <laughs> det var det. Hvad skal vi nu lave? Vi er ret gode til det her. Ja. Jeg mener, vi er et godt team. Mira. Hvad er du gerne vil sige? Der er jo noget. Ja. Der er noget. Jeg tror, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Jeg tror ikke, du skal sige det. Hvorfor? For det er nok ikke så smart. Jeg tror, jeg bliver nødt til at sige det der. Jeg tror, jeg er nødt at blive en i dig. Sådan har jeg det også med dig. Har du Ja, men jeg tror ikke, det går. Jeg tror ikke, vi skal, ud, vi skal leve det ud. Nej. Men jeg er glad for at vide det. Jeg kan ikke skjule det. Det behøver du heller ikke. Men jeg tror ikke, de andre skal vide det. Sander har lyttet og kommer tættere på. Surprise Center. Max ind fra kongesiden. ja, ja. Aha, ja, ja. <laughs> ja jeg har stået og lyttet over ved sauna døren. <laughs> <laughs> jeg sidder lige i sauna. <laughs> Godmorgen, Sander. <clears throat> hvad skal de andre ikke vide? <laughs> ikke noget. det skal jeg ikke så Ja, det var godt. Jo, hvad? Der er bare nogle små problemer, som jeg har. Sig det nu! Det er ikke noget, der kommer under. <laughs> det kan ikke. Yeah. Jeg kan ikke styre ham der. Jeg kan ikke styre Nikolaus. Han grineren. Han er, <kloss>. <laughs> griner er sjov. Ja. Yeah. Det går ikke. Vi kan ikke have hemmelighederne for hinanden. Uh, Mia... er fyldt på. Ja. Uh, yeah. uh, det kan vi da godt. Gud ser alt. Det kan den godt være. Men du er ikke Gud. <laughs> <laughs> det er ikke morsomt. Gå ind og sov igen. Du skal på vagt om to timer. Nej, jeg bliver her. Mia, der er bare noget med kemi. Nogle gange kan man have en særlig kemi sammen. Det kan I ikke. Kan I ikke hvad? I må tage hensyn til os andre. I kan ikke bare give efter for alle mulige begær. Hvad er der i vejen, Sander? Ikke noget. Jeg sidder bare lidt her. Hold nu op, Sander. Det er ikke noget, du kan gøre ved det i hvert fald. Det kan godt være. Men I kan ikke forhindre mig at i at sidde her. Nej, nej. Pause. Dårlig stemning. Jeg tror, jeg går ind og hviler mig, så min vagt er slut. Mia går. <tryk> det er. Det <tryk> Det er sgu for ynkeligt, Sandra. <laughs> det kan godt være. Hvad er du ude på? <laughs> <laughs> jeg vil advare dig. <laughs> hvad vil du advare mig imod? <laughs> imod Mia. Hun er ikke ligevægtig. Og det skulle komme fra dig. Jeg har set noget. Hvad har du set hvad? Hun tager piller. Det der er der så mange, der gør. Men hun stjæler dem om natten fra sygerummet. Ja, jeg har gennemskudt dig. Du er jaloux, og nu prøver du at ødelægge det for os. Ja, vi er forelskede i hinanden. Det må du leve med. Ja, forelskelsen er smuk, men hvad så bagefter? Ja, du skal huske, at ja, Santa-karakteren, han har det der... Oh, ja. Jeg glemmer lidt. Ja. Ja. Det var, fordi jeg tænkte, at det blev, det blev sådan grading ja. til sidst. Det blev træls at høre. Jeg sidder og hæpper på det. Ah, okay. Det er derfor. <laughs> ja, for er smuk. Men hvad så bagefter, hva'? Hvad fanden mener du? Nævn ikke hans navn. Hvis du nævner hans navn, påkalder du ham. Hold så op. Gå ind og sov. Gør, hvad du vil, men ikke her. hvad <laughs> så bagefter? Ulykkelig kærlighed? Jalousi? Hævn? Hvad med de sidste 400 dage, hvad? Hvad med dem? <laughs> Vi har ikke tænkt os at leve det ud. Hvad du så til kristne Min kristne godt. <laughs> du skal ikke gøre det for min skyld. Du skal gøre det for din egen. Godnat. Nikolaus Gård. Og for Gud, hvis du kan, stille for sig selv. <laughs> Men du har ret. Jeg er yndlig. <laughs> okay. Det er en af de gange, jeg har grinet mest <laughs> ja, ja. i hele podcasten. <laughs> jeg ved godt, altså, det, det er mig selv. Jeg ved, <laughs> det er jo mig selv. Ikke? Altså <laughs> ja, ja. et eller andet sted, så griner jeg jo af mig selv. <laughs> ja, ja. Men jeg griner, meget, jeg griner så meget af ideen om <laughs> Nikolaus <laughs> som menneske. <laughs> ja. Det er en idé, jeg griner mest af. Uh, yes kommer Rie. hun er ny. Scene 9. Woohoo. Det er endnu en af de her videodagbogs-ting. Øh, mm. Jeg har fundet ud af noget. Der er en af de andre, der har en hemmelighed. <laughs> nu er jeg i tvivl om, hvad jeg skal gøre. Jeg kan godt blive nervøs for, hvad der sker, hvis jeg siger det højt. Jeg har jo læst psykologi, så jeg ved, det er ikke alt, der skal siges på dansk side. <tryk> Så jeg tage ansvaret for at være den eneste, der ved det? Skriv her, rige monoton. <tryk> ja. Ja. Uh, scene 10. Marcia og Rie. Senere, Hanna og Sine. Uh, du brødste. Og jeg også, Hanna. Okay. Godmorgen. Det er Rie. Godmorgen, Marcia. <tryk> Godmorgen, Rie. Har du sovet godt? Ja, tak. Fint. Jeg drømmer de vildeste drømme. Gør du også det? Egentlig ikke. Hvad er der i vejen? Du ser så mærkelig ud. Det er bare... Hvad? Nej, det er sikkert ikke noget. Ej, sig det nu. Jeg kom bare til at finde noget ud. Finde noget inde i soverummet. Hvad har du fundet? En kniv. Den var stoppet ind under madrassen. <laughs> Hvorhen? I køjen under mig. Nå! Og det første, jeg tænkte, var selvfølgelig, hvem der så der. Men det kan jeg ikke huske. Vi har jo ikke nogen faste pladser. Han kommer ind. Han er det også mig. Ja. Jeg tænker, sexy. Er hun ny? Sexy, ja. Hanna? Hvad snakker I om? Ah, ikke noget? Jeg hørte bare noget med en kniv. Ja. Er I søde lige at fortælle mig, hvad det her handler om? Jeg har jo ikke lyst til at overdramatisere eller noget. Men jeg har fundet en kniv ind i sovrummet. Hos <laughs> hvem? Det er jo det, jeg ikke ved. Undskyld, nu kan jeg slet ikke finde ud af det længere. <laughs> det er meget alvorligt, det her. Der må ikke være knive andre steder end i køkkenet. Nej. Jeg synes, vi skal samle alle. Ej, lad nu være med at køre det op. Kør det op? Nogen gemmer en kniv, og du kalder det køre op. Du lader lige kaj ansigt. <laughs> <kan køre> det gør <laughs> det. ja. Perfekt. Perfekt kajansigt. Det var også lidt sådan, jeg havde det. Du er ikke lige, at jeg siger køre op, mens jeg kigger Nej, i nej, lad Hvad med det? Hold op med at kigge på mig. Det er et radioprogram. Nu. <laughs> Måske kan vi løse det stille og roligt. <laughs> Hvad er det for en Disney-figur, der taler sådan? Jeg er ret sikker på, at det her det er opvaskerne fra Ride. <laughs> ja, kom til. Nå, ja, men der er også en Disney-figur, som er sådan, jeg tror, det er fra Robin Hood, der er sådan, Nej, nej, nej. Det Marcia. Ah, der er sikkert en forklaring. Hvem kunne det være? Jeg tror, vi tænker på den samme. Skal vi tage en snak med hende? Jeg synes bare, på en måde, det er for meget. Rie. Hvad er for meget? Hanna at vi skal blive ved med at skåne hende. Det er jo fandme livsfarligt. Tænk, hvis hun stikker nogen ned. Ej, nu kører du det op. Sine kommer ind. Sine. Godmorgen. Rie. Godmorgen. Hvad snakker I om? Det så jeg godt, det der. Hvad? Det der, du lige gjorde. Hvad gjorde jeg? Du lagde du la en kniv på plads. Nej, jeg tog en ske. Ja, og samtidig lagde du en kniv på plads. Hvad foregår der? Sine sæt dig lige, så kan vi snakke. Jeg har lige stået op, eller det er jeg ikke, fordi jeg stadig ikke kan sove, og så bliver jeg anklaget for et eller andet. Sine, har du haft en kniv inde i soveværelset? Nej. Indrøm det nu bare for fanden. Hvad snakker I om? Der er blevet fundet en kniv under din madras ind i sårrummet. Rie. Hvad skulle du med den? Jeg aner ikke, hvad I snakker om. Jo, du gør. Hvorfor er du så aggressiv? Fordi det her er drømmen. Drømmen. Jeg led med dig af dit pisse i tre måneder. Nu må det fandme være slut. Hvad mener du? Jeg kan ikke sove. Nej. Det er så synd for sine. Vi skal bare hele tiden forstå sine. Vi har det alle sammen svært, okay? Men du nægter at tage dig sammen. Du nægter at prøve at få det til at fungere. Jeg kan ikke sove. Er det kriminelt, eller hvad? Du er så uprofessionel. Hvis vi kunne, hvis vi kunne så bliver du sat af her. jeg blander sig. Nu stopper du. Jeg siger bare at det, alle andre tænker. Stop. Du kan bare tingene være. Jeg har ikke gemt nogen kniv. Det har jeg ikke. Hvorfor tror I ikke på mig? Nu vækker jeg de andre. Vent nu lidt, for fanden. Det var mig, der gemte den kniv, okay? Dig? Du sover da ikke der? Jo, i nat gjorde jeg. Hvorfor bliver I ikke sur på hende? Hun har gemt en kniv i soveværelset uh. Hvorfor gjorde du det? hver gang jeg lukker øjnene, så ser jeg det samme billede. Der står en figur lænt over mig. Jeg ligger ned, men jeg kan ikke se ansigtet. <laughs> det, det, er ikke den hjelm, en rumdragt med sort visir, men det er en af jer, en forræder. En forræder? Og derfor tog du kniven? Ja. Men troede du på det? Var det er ikke en drøm? Jo, altså det må det jo have været. Er vi alle sammen ved at blive sindssyge herinde? Vi bør vække de andre. Hvorfor? Vi har et problem. Hvad skulle det hjælpe? Det her kan sætte missionen, hele missionen på spil. Vi må diskutere, hvad vi skal gøre. Måske skulle vi bare stoppe. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil fuldføre det her eksperiment. Det sagde du bare ikke, det der. Det er jo bare en leg. Det er et videnskabeligt eksperiment. Ja, yeah, ja. Yeah. Du har skrevet under på. Vi har alle sammen skrevet ordre på at gennemføre det hele så realistisk som muligt. Du, jamen du ved da ikke, hvad der står i min kontrakt. Hvad? Det kan da være, at der står, at jeg bare skal lave lidt rav i den skabelige drama for dem, der kigger med på nettet. Hold nu op, Sine. Det her det der hjælper bare slet ikke. Kigger med? Hvad mener du? Ja, kig op. Hvorfor tror du, der er kamera over det hele. Det hele bliver lagt ud på nettet. Det er sgu da for videnskabens skyld. Er du sikker? Jeg river hovedet af. Ind. Er der ikke nogen, der er sød at tage hende væk? Åh, jeg har det altså ikke så godt. Jeg lægger mig lige herind. Skal jeg ligge lidt hos dig? Det ja, det, ja, det må ja. du godt. Jeg kan alligevel ikke sove. Kom, så prøver vi. <laughs> <laughs> det er det, du lige skruer ind. Ja. <laughs> Hvorfor er der ikke nogen, der vil ligge hos mig, hva'? Nå. Jeg prøver med en af drengene. De vil helt sikkert. De får ikke noget hos jer i hvert fald. Først går sin ud, derefter alle de andre. <laughs> det er meget sådan teaterregiagtigt. Ja. Først så går hun ud, og så går der er jeg efter alle andre. Ja. Etabler <laughs> dominant, så er jeg andre. Så er det uh, sidste scene. <coughs> i sidste i det scene i den her omgang. Måske. Jeg fornemmer, jeg lige, jeg skal lige mærke efter, om ja, vi skal ja. til scene 12 med. Ja, okay. Eller sådan, ikke? Ja. Uh, scene 11. Altså den her, nu sker der noget. Ja. Altså sådan, det er jo ja, det der virkelig fedt. Ja. Nu sker der endelig noget. Ja. Nu er der krise på uh, dødsgangen. Der er der, der krise er... på rum, rumskibet. Ja, præcis. The shaft Yes, du kommer flikata. Hende er slet ikke glad endnu. Nej, det er da det, uh, jeg siger. jeg er sexy. <laughs> mm, endnu mere sexy. Scene 11. Heinrich kommer farne ind. Sindssyg kælling. Hvad laver hun? Hun kravler ned i sengen til mig, når jeg ligger og sover. Jeg kan ikke holde til det her. Det kan jeg ikke. Jeg sagde jo, at vi ikke skulle have taget kvinder med. Det destabiliserer alting. Mænd har altid kunne klare sådan nogle missioner. Det er store ekspeditioner til Nordpolen og Sydpolen. Mands mod udholdenhed. Stolthed. Det hele sipper ud af mig. Jeg bliver et af det her. Flicata kommer ud af drivhuset. Flicata. Sagde du noget til mig? Nej. Ved du hvad, Henrik? jeg bliver så glad. Nå. No. Ved du hvad der gør mig så glad? Nej. Når tingene bare spirer frem under de mest umulige omstændigheder. Se hvad jeg fandt. Ved du hvad det er? Nej. Det er en vandmelon. <laughs> <laughs> hvad? Fuck, det er hakket, mand. <laughs> det er, det er. Det er. Det er Ved du, hvad det er? Nej, du, det, det er det er, vandmelon. Nej, det er en vandmelon. <laughs> Men det bliver måske forklaret nu. Ja. Nej, det er det ikke. Du hallucinerer. Hal hal det er en vandmelonplante. Og ved du, hvad der er det mest fantastiske? Vi ved ikke, hvor den kom fra. Nå. No. Den har snedet sig ind med den jord, vi har tilført i komposten. Og nu spiger den helt af sig selv. Er det ikke bare et mirakel? Jeg synes, det er utrygt. Det betyder, at vi ikke har styr på det. Nej, det er jo det. Alt muligt spiger frem, som vi ikke kan kontrollere. Måske overtager det en dag og vokser os over hovedet og kvaler os. Hold nu op, Heinrich. Kom med. Hvad mener du? Jeg skal vise dig noget. Hvad er det? Det er en hemmelighed. Den vil gøre dig glad. Det er jeg nu ikke så sikker på. Kom nu, kom. Ja, ja. Så fem minutter måske. Han går med flikata ud i drivhuset. Jeg kan mærke i den her scene, at det er teater. Vi skal, ja, vi skal have 12 med. Ja, ja, præcis. Helt sikkert. Det gør vi. Alle scener 12, alle taler på skift, vendt ud mod publikum i stilen fra videodagbøgerne. Men denne gang som et talekort. Kortere sætninger ud mod publikum. Ja. Hvad fanden betyder det? Lyset og måske også lyden er markant anderledes end hverdagen i rumkapslen. Ja. Æh... Og så slunger vi. Der bytter vi bare. Okay, helt i orden. Ja, ja. du ved Det er tiden før og efter. Æ, Sine sagde det højt. Det er i hvert fald helt sikkert. Det faldt som en bombe. Alle begyndte at lægge mærke til kameraerne. Vi vidste godt, de var der, men nu var vi blevet bevidste om dem på en helt anden måde. Jeg begynder at se det hele udefra. Hvad er det, de ser? Hvad er det, de vil? Mit liv som forsøgsrotte! jeg sover i korte intervaller. oh, fuck. <laughs> jeg kan ikke. Jeg helt rundt i det. Undskyld. Uh, jeg sover i korte intervaller og vågner 100 gange bag i det sve. Jeg drømmer, jeg er i rummet. Jeg går rundt på en planet. En rød planet. Hvad er det, der sker med os? Var det ikke mening, at vi skulle være særligt rustet til det her? Mænd og kvinder er den rette støbning. Øh, jeg har en tilbage. Må jeg fandme, mig den var. Det var... Udvalgt blandt 6.000 unge, fik vi at vide. Hvorfor er jeg valgt, tænker jeg tit. Hvorfor er de andre valgt, tænker jeg i hver dag. Hvad står der i deres kontrakter? Hvad er meningen med det hele? Er der en forræder i blandt os? Hvorfor er vi her? Sådan. Se. Det var, Så var helt det var halvdelen af vejen til Mars. Ja, jeg synes, øh, jeg, synes jeg, jeg har det som om, skal vi ikke bare læse resten nu? Jo, ja. Vi, vi er til ja, Nu er vi inde to, ja, ja. in to win it. Ja, præcis. Vi er inde to win it. Folk skriver aldrig, at de gerne vil se næste afsnit, eller ja. høre næste afsnit alligevel. <laughs> <laughs> Så vi som kan bare sidde i sådan et uh, vakuum <laughs> <laughs> af, af intet <intetanelighed>. Ja. <laughs> oh. Og, og måske, bare køre på. Ja, så det, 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 vi gør nu, det kan potentielt være fuldstændig spildt. Ja. Eller også så sidder folk og tænker, yes, hvor er det fedt, at de bare læser det færdigt. Ja, præcis, jeg ja. elsker det her afsnit. Ja. Vi, har lige, vi har lige talt lidt om, at vi ikke rigtig ved, hvilken vej det her afsnit det går. Ja. Om det går godt, <laughs> eller om det går skidt. Nå, men fordi, altså, det jeg ved ikke Lige nu, der synes jeg, at manus er sådan, nu er vi cirka halvvejs, altså, ikke? Ja. Og jeg ved, at der sker lidt noget, og nu er at, nu der begyndelsen kommet det her Big Brother element ind i den. Ja. Men samtidig, så har jeg det også som om, at, øh, at der ikke rigtig sker noget. Ja. Jeg, så jeg så kan jeg ikke flik... finde ud af, om det bare er bare sjovt, at vi laver stemmer Nej, præcis <laughs> Ja, vi kører videre Scene 13, lysskift til hverdagslys Alle sidder til et fælles møde. Stemningen er lidt tung Man er samlet for at finde ud af, hvad man skal gøre ved stemningen og motivationen mm. Flikatte Skal vi ikke holde en fest? Marsha En fest hvordan? Som i alle fester Arh, Det kunne være virkelig fedt Uden alkohol Felix, uden alkohol Flikata. Tja. Mia. Nå, det er også mig. Hvad? <laughs> det er så svært at ramme det med, det kun er kun et ord. Ja. Hvad? Hvad? Heiner og jeg har haft et lille sideprojekt. I drivhuset. Ja, jeg har ikke direkte noget med det at gøre. <laughs> vi, har gjort nogle, vi har gjort nogle forsøg med at gære nogle druer. Og nu bliver det stive. Ja, det er også dig. Ja. Det har I bare ikke. Flikater. Jo, og det er lykkedes at lave en, måske to flasker. Fuck, mand. Jeg, ej, jeg sover så i det, det er fordi, jo, du ikke har lavet dem voldsomt og det er nok. lykkedes at lave en, måske to flasker. Hanna, det er dybt uansvarligt. Du har brud på reglerne. Vi skal dyrke mad. Om man spiser piller fra et medicinskabet, eller drikker et halvt glas vin. Hvad er værst? Hvad, Hanna? Okay, kom nu, venner. Ikke så negative. Vi laver en fest. Det er ikke bryde på noget som helst. Det er vigtigt med, et fælles, med fælles oplevelser for at komme igennem det her. Det sagde ham psykologen. En fest er en fælles oplevelse. Husk, den største forhindring er ikke fysisk. Jonathan. Okay, det er måske en meget god idé. Selvfølgelig, selvfølgelig er det det. Hvornår skal det være? Hvorfor ikke i often? Jeg gider ikke. Jeg skal på vagt. Jeg går ind og sover. <laughs> Kom nu. Ej, jeg ved ikke rigtigt. Jeg er her for videnskabens skyld. Det er et videnskab. Socialvidenskab for fanden. Kom nu. Det er vigtigt, at alle er med. Det er rigtigt. Hvis en trækker sig ud, kan de andre ikke slappe af. Bare et par timer. God mad. Et glas vin. Spiller spil spille eller leger eller danser. Forget it! Ja, vi skal danse. Aldrig i livet! Juhu! Høj musik og disco eller stroboskoplys. Alle bliver til dansende silhuetter. Åh, oh, <laughs> <laughs> 14. Lyden fættes ned. Måske danses der videre under det følgende. Flikata. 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 Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal sige. Måske var det en slags udløsning. Men det var ikke alle, der havde det godt. Jeg tror, mange blev forskrækket over sig selv. At de havde det i sig. Måske var det meget stærk alkohol, vi havde brugt. Eller også var det slet ikke. Måske var det bare ønsket, der var stærkt. Ønsket om at drikke sig fuld, eller at miste kontrollen. Okay, så det vil sige, at nu lægger hun op til i sin video, der, på, at der skete et eller andet fuldstændig vanvittigt. Ja, jeg præcis. Ja. Ja. Det så tror så kører jeg vi, nu kører vi tilbage. Ja, fordi... Scene 15. Ja. En fuld Nikolaus har sat sig ved siden <laughs> af Marcia. Yes. <laughs> Har du tænkt dig at være sådan der i 500 dage? Jeg har tænkt mig at være... Jeg har tænkt mig at være mig, ja. Får du aldrig lyst til at bare give os? Det kommer an på, hvad det betyder. Bare skid på det hele. Du er en kontrolfreak. Ja, det kan måske godt være. Hvad med at slippe kontrollen bare... 5 minutter. Hvis jeg nu siger, at jeg har et hemmeligt trick, noget, som er virkelig godt, som du kan få af mig. <laughs> ja, ja. Nej, nej, jeg mener ikke sådan. Det er ligesom at drikke et glas vin, som vi jo desværre ikke mere af. Det smagte forresten af helvedes til, synes du ikke? <laughs> ja, jeg synes, det var, det var okay. Det smagte lort, men det virkede. Kom med. Hvad skal vi? Vi skal lige her ind. Der sker ikke noget. Jeg lover. Spring til en anden situation, hvor nogen leger en langt ude Okay. Okay. Jonathan. Okay. Hvilken astronaut er jeg nu? Det kan sgu da være hvem som helst. Nej, se nu, se nu. Du må da, da give en ledetråd. Han peger på armen. Hvad betyder det, at han peger på armen? Kom nu. Hold kæft for I tunge Han viser muskler. Muskelmand. Ironman. Man. Schwarzenegger? <laughs> Signe. <laughs> jeg er ikke regnet med, er uh, vel jeg... ja. <laughs> Han er sgu da ikke astronaut, din dum bum. Nej, nej, nej. Hvor har I trukket jeres uddannelse? Armstrong. Armstrong. Oh, oh, undskyld, undskyld. Ria, ja, jeg ja, Ria, Rina. Undskyld, undskyld. Armstrong. Armstrong. Genialt, siger Felix. <laughs> a small step for man, a giant leap for mankind. Nu er det mig, nu er det mig. Tilbage til Marcia og Nikolaus. Marcia. Hvad laver du? Nikolaus. Forbereder en tryllekunst, ikke kigge. <laughs> Mærkelig lyd. Hold dig for ørene. Det er som om, at nogen har glemt at slukke for gassen. Så nu er det klar. nu skal du komme herover. Her, du skal stikke hovedet herind. Kom nu. Hvad sker der så? Så holder du ved, og når du har hovedet helt inde, så tager du en kæmpe indånding. Hvad er det? Kom nu. Der er en chance. Det er super fedt. Hun gør det. Wow. Wow. Fedt, ikke? Det hele udvider sig. Ah, mit hoved er blevet dobbelt så stort herinde i. Ja, ikke? Skal du have, en du delt. Nej, jeg, jeg tror, jeg har fået nok. Hvad fanden laver de? Ja, han øh, sådan, øh, gasser hende. Altså hun bliver sådan, hej. Okay, på gas. Ja. Ellers så putter hun hovedet ind i sådan en airlock-ting, hvor ja, han så ja. åbner en lille smule. Uh, ja, ja. <laughs> suger hendes hoved ud. <laughs> så, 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 så hendes hoved kæmpestort. Ja. Tilbage til kvisten. Du ligner en stændig... Du ligner en statue. Monolit. Rumrejse over 2001. Nej, for pokker. En svings. Ja, det bliver varmere, varmere. Du må ikke sige noget. Det er snyd. En astronaut, der ligner en svings. Jeg fatter ingenting. Gagarin. Nej, nej, nej. Men det er ikke helt forkert. Der er noget rigtigt ved det. Det er en mand. Nej. Det er ikke en mand. Så ved jeg det. Den første kvinde i rummet. Ja, ja. Hvad er det, hun hedder? Hanna, det ved du. Valentina Tereshkova. Nej. Tilbage til Nikolaus og Marcia. Det kan blive endnu federe. Og hvordan? Vi gør det sammen. Og okay, jeg skal bare lige... Ej, ej, jeg tror, jeg går ind til de andre. Nej, vent nu for helvede. Ej, jeg er lidt svimmel. Sæt dig ned i et øjeblik. Gaslyd igen. Hvad er det? Fortæl mig, hvad det er. Det vil du ikke vide. <laughs> <laughs> ah, ah, jeg er ikke så sikker på, du vil få det godt. Så godt. Okay, nu er jeg klar. Kom over til mig. Er du klar til at prøve det, det vildeste? <laughs> ah, det ved jeg ikke rigtigt. Hvis, hvis det går ud... hvis <laughs> det går ud ind i saunaen, og så trækker vi hvert ind samtidig. Ah, okay. <coughs> Ej. <coughs> Ej. Ej, det er langt Okay. Uh. De stikker hovedet ind. De trækker vejret dybt ind. I samme øjeblik kysser han hende på munden, og lader sin mund blive der i lang tid. Mm. <laughs> Fucking weird måde at beskrive det <laughs> <Ja>. på. Han, <laughs> han, kysser hende og lader sin mund blive der. <laughs> han lader sin mund blive der i lang tid. Mars <laughs> <Ja. laughs> Marcia giver sig hen. Mia kommer ind og ser dem. De opdager hende ikke. Hun går stille og ked af det. Tilbage til quizzen. Overgivet stemning. Signe. <køk> ikke en mand og ikke en kvinde skide godt. Hold op, I er fat, svag. Hvad er det? Er det et dyr? Så, så, så. Jeg ved det, jeg ved det. Sig det, sig det. Det er Leica. Ja. Rumhunden Leica, for fanden, du ligner godt. Woof vuf. vuf. Sander drøner rundt og leger hund efter en pind, som nogen kaster. De andre kvæles og grin. Yeah. <tryk> på vej på toilettet, passes op af en indebrændt Rina. Du står der med din døde øjne og er også så lille piget. Hanna. Så snart... Hvad? Undskyld. Så snart du ser en fyr komme forbi. Men ellers er du kold som is. Du er langt ude. Nej, du er langt ude, og der er ingen kære mor. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Så hold din kæft. Står du og truer mig? Synes du, det lyder sådan? Hvad har jeg gjort dig, Rina? Er der et eller andet, jeg har misset? da jeg trænede med NASA i USA. Tror du ikke, de er rimelig trætte af at høre den historie? Det kan du jo bare sige, så. Det er jeg ikke den eneste, der mener. Hvem er de andre, der mener det? Jeg advarer bare. Du skal bare ikke tro mig, du skal ikke. Så skrid. Rør ikke ved mig. Jeg gør som jeg vil. Du skal fandme ikke. Hvad fanden vil du da ind? Det er en lille dukker? Sig farvel til kan Slåskamp bryder bryde ud. Felix kommer løbende og forsøger at stoppe dem. Hej, hvad sker der? Er I blevet sindssyge eller hvad? Så stop dog. Samtidig ved åbningen til drivhuset, Heinrich inde for drivhuset. I am the lizard king. I can do anything. <laughs> oh, fuck, hvor fedt. <laughs> <laughs> Det var virkelig sådan et øjeblik, hvor jeg tænkte, wow, nu kommer den. Wow. Hvad laver de i drivhuset? De leger dyre, tror jeg nok. Me Tarzan, Eugene. Nej, nej, ikke oven i guldrødderne. Marcia hysterisk latter indefra. Nej, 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 det kommer de til at fortryde i morgen, det der. Hvor er Heinrich? siger Flikata. Signe? Han har han gravet sig ned i bedet. Flikata griner lidt, men alligevel bekymret. Åh nej. Hvad var det? De er kommet til at starte sprinkleranlægget. Nu regner det! Hurra, det regner. Endelig. Center. Torken er forbi. Endelig regntid. Vi ser silhuetter, der danser rundt i vandet. Pludselig bliver det helt mørkt over det hele. Jonathan. Åh oh, nej, der røg hovedgeneratoren. Flyt jer, flyt jer for satan. Kaos, råb, mørke, stillhed. Okay. Scene 16. Næste dag. Tømmermandsstemning ved bordet i transitrummet. Felix har I lagt mærke til, at noget er forandret? Nej, jo, jeg har hovedpine. Nej, helt ærligt, noget er forandret, men, men, jeg kan ikke sætte en finger på, hvad det er. Det er lyset. Jeg ved det ikke. Eller er det luften? Luften er blevet tyndere. Jeg føler mig lettere. Jeg svæver lidt rundt i dag. Du er blevet vægtløs. Ja, ha? jeg er så den eneste blevet vægtløs. Jeg er blevet tungere. Måske har du lukket noget af din vægt over på mig. Griner. Starter småt. Bliver kraftigere og kraftigere. En ny, havet person kommer ind. <laughs> Hanna. Hvad er det, der er så sjovt? Åh oh fuck, du skal jeg køre fire karakterer. <laughs> god, ikke. Ja. Hvad er det, der er så sjovt? Det ved jeg ikke. Jeg er blevet vægtløs. Jeg synes ikke, der er noget at grine af. Det er en svinesti. Ja, men du må indrømme, det var en god fest. Det ved jeg ikke. Vi er bare alle sammen kommet et skridt nærmere psykosen. Jeg tror, vi havde brug for det. At blive psykotiske. Har du set dig omkring? Har du kigget ind i saunaen, for eksempel? Hvad er der der? I kan jo komme og se. Jeg er med. I kigger forsigtigt ind. Åh, oh, åh. Oh. Hvad er der lige sket herinde? De har i det mindste hængt et håndklæde op foran kameraet. Skal vi vække dem? Nej, lad dem ligge lidt nu. Jeg tror ikke, det bliver sjovt for den, der vågner først. Jeg ligger lige et håndklæde over dem. Du er et godt menneske. <laughs> Nej, jeg orker bare ikke at se det. F Sine finder noget på gulvet. Hanna. Nej, det er løgn. Det er bare løgn. Hvad er det? Vores ekstra ildbeholdning. Hvad har de lavet? De har dopet sig ved at overdosere ild. Vi laver jo selv ild. Ikke nok. Nej. Ikke nok. <laughs> <laughs> ikke nok. Ikke nok. <laughs> vi laver ikke nok ild. Og så, så er det sine uden G. Ah. <clears throat> Så vi kommer til at mangle ild. Højst sandsynligt. Det kan man kalde en krise. Okay, vi må væk alle. Sene 17. <clears throat> altså, jeg holder en pause igen, ikke? Nu har ja. vi holdt nogle pause efterhånden, men... Jeg synes, det der er vildt irriterende ved det her manus, når man læser det, det er, at der ikke er nogen øh, sådan, særlig lange replikker. Det hele er sådan noget, okay, ja, ja det er fint. Ja. Det er ja, fonder. det er rigtigt. Eller sådan. Ikke det sådan nok. Meget... Højst sandsynligt. Det må ja, være præcis. svært at huske i et stykke, fordi folk de pingponger og skifter rundt ja, så meget ja, korte, Vi laver jo tid. selv ild. Ikke nok. Ja, okay. Nå, okay. <laughs> Eller sådan. Helt sikkert. Ja. Jeg henter mad. Det er en krise. Højst sandsynligt. <laughs> øh, 17. Alle er samlet. Det har holdt hårdt. Nogen er stadig smurt ind i jord. Andre sover næsten ved bordet. Rige jeg ved godt, at alle er svære, men der er lige noget, vi må snakke om. Du, du ser så alvorlig ud. Det er ikke for sjov. Jeg kan ikke tænke, jeg er blevet sådan en underlig robot. Hanna, okay, prøv at høre, hvad Rie siger. Vi har et problem. Nogen har leget med ildflaskerne. Det kender jeg ikke noget af det. Åh oh, nej, siger Jonathan, rig. Det var vores reserve ildbeholdning. Det er i sig selv meget alvorligt. Slap af. Vi laver jo masser af ild selv. Hanna. Ja, det gjorde vi. Flikata. Har I kigget ud i drivhuset? Det vil tage meget lang tid at genetablere. Kombinationen af de to ting er stadig kritisk. Er rigtig kritisk. Det kan godt være, at jeg er langsom, men prøv lige at forklare én gang til. Felix, din fed idiot. Fat nu noget. <laughs> ja. Ja. <laughs> Anna. Vi har ikke ilt nok til 12 personer. Fuck. Nej, nej, nej. Hvad har vi gjort? Alt er... Øh, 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 alt er igen i Guds hænder. <laughs> Klap nu i med det der. Men hvad kan vi gøre ved det? Mia. Det er så svært for mig at finde den der fysisk akcent. Ja. Uh, Nikolaus har i hvert fald brugt sin ration. Jeg ligger med det døser. <laughs> <laughs> Nå, er sådan, er men du sådan kunne måske mega, godt tage ja. det her lidt mere alvorligt, når man tænker på, at det er din skyld, vi står i den her situation. Det var igen en uh, fin bog. Rige. men helt ærligt, Hvad kan vi gøre? Lang pause. Flikata. Vi kan plante en masse frø af nogle planter, som vokser hurtigt, og så kan vi håbe. Nej, men øh, vi må bede om hjælp. Fra hvem? Ufra. Det kan vi ikke. Det må vi ikke. Har du lyst til at tage chancen? Har du lyst til at dø herinde? De vil da ikke lade os dø, er du sikker? Prøv at høre. Vi ligger lige på grænsen til at ild nok, hvis vi sparer på det. Hvordan gør man det? Hvis vi, begynder, hvis vi begrænser fysisk aktivitet til det allermest nødvendige. Hvis vi sover meget, så bruger vi mindre ild. Flikata. Og hvis vi så kan holde skansen ligge lavt i nogle uger, så vil de nye planter begynde at komme op. Jeg synes bare på en eller anden måde, at det er urimeligt, at vi andre skal bøge for det, som et par syrehører påfører os andre. Lad med at op, du bruger ild. Hold din kæft. Nej, men vi kunne lægge os et par udvalgte i kunstigt koma, og så bruger man et minimum af ilt. Er du sindssyg? Så heller afbryde forsøget. Jeg mener, det forsøget er mislykkes. Lad os afbryde det. Ja, jeg er enig. Øh, hvordan? Vi siger til ledelsen, at vi ikke vil fortsætte. Og? Oh. Så lukker de os vel ud? Jeg har jo sådan set skrevet under på, at vi vil gennemføre forsøget. Skulle det ikke, hvis det vil koste os livet? Jo, i princippet. Og oh, det er så svært det her. Kan vi blive enige om noget som helst? Jeg synes, vi skal afbryde. Jeg synes, vi skal fortsætte. Skal vi stemme om det så? Den slags kan man ikke stemme om. Hvad? Hvad gør vi så? Jeg går i seng nu. Nej, bliv her. Vi skal blive enige. Men det kan vi ikke blive. Det er den værst tænkelige situation. Så tænk over det, alle sammen. Så må vi holde møder hver dag, indtil vi kan blive enige. Du kan holde møder med dig selv. Jeg gider ikke. Hanna, hvad sker der for jer? I kan da ikke bare gå? Scene 18. Mira. Jeg er så rasende på Nikolaus. Den må han bare lægge ansvaret fra sig. Jeg synes, vi skal lægge ham i kunstig kåbe. Gerne sammen med hans nye veninde. De vil jo alligevel helst bare stikke af fra det hele. Så kan vi andre trække vejret frit. Jeg stemmer for, at vi fortsætter. Min teori er, at det hele er et reality show. Ja, jeg ved godt, det lyder langt ud, men det er det eneste, der giver mening. Hvorfor har vi valgt til den her mission? Vi bestiller jo ikke andet end at skabe konflikter og drama. Nej, vi kører som en livestream på nettet, og folk sidder og følger med og griner af os. Jeg siger, at vi afbryder deres syge show. Jeg synes, vi skal lægge det hele i Guds hænder. Vi er ikke have over liv og død. Se, hvordan det gik, da vi satte os op imod hans vilje i paradisets have. Vi bør forsøge at være ydmyge fra nu af. Jeg siger, vi fortsætter. Der er grænser for, hvor langt man skal drive et forsøg. Vi har fucket op. Eller nogen har fucket op. Man kunne selvfølgelig også tage dem ud, som ikke har været klar til det her, og så lade os andre fortsætte. Nej, jeg synes, vi skal afbryde. Det giver ikke mening at fortsætte under de her omstændigheder. Jonathan. Ugens afrapportering. Vi kan ikke blive enige. Cirka halvdelen mener, at vi bør afbryde forsøget. Den anden halvdel er enige med mig. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre for at overbevise de frafaldende. Jeg ved jo, at det er det, I ønsker. Jeg er meget bevidst om mit særlige ansvar på den her mission, men det begynder at blive svært. Det er jo ikke, de er jo ikke forsøgsdyr. De er jo blevet min familie næsten. Ja, jeg begynder mig at føle som en forræder. I nat for det lige ved at gå galt. Mm. Så kommer scenen nu, hvor det er ved at gå galt for Jonas. Fedt. <laughs> Endelig. Jeg synes, det er på det tidspunkt, at uh, der blev brugt mega mange kræfter på at fortælle os om, hvor lang tid der er gået ja. i starten. Og nu har jeg ikke nogen anelse om, de har været afsted i en måned. Eller... er overhovedet ikke. Jeg har også altså, fuldstændig tabt er Det øh, øh, er måske øh, øh, mening. Tråden. Det er ja, det godt, Jeg føler mig også sådan ligesom dem. Ja, præcis. Jeg har også sådan lidt bunkerkuler, og jeg ja, ja. går fuldstændig amok. Ja sene 19, midt om natten. <laughs> ja, nej ja, Det ja. Rina, nej. Kim Larsen. Ja, det er Rina overrasker Jonathan. Jeg så dig godt. Hvad mener du? Hvad så du? Jeg ved godt, du har en hemmelighed. Jeg har ingen hemmelighed. Jo, du har. Hvad skulle det så være? Du kan komme ud. Hæ? Jeg så, da du åbnede døren. Det du kan du ikke se. Det. Nu troede vi alle sammen så. Jeg så dig gå til slussen. Trykke en god og gå ud. Nå, du har set mig testede luftslusen. Det kan jeg engang imellem. Du forsvandt? Nej, det har du dumt. Eller hallucineret. Når man mangler ild, kan man godt se ting, der ikke er der. Hvorfor kan du ikke bare indrømme det? Jeg siger det ikke videre. Det bliver vores hemmelighed, din og min. Jeg kan jo ikke indrømme noget, der ikke er sandt. Kom og lig dig lidt hos mig. Vil du ikke nok? Jeg er så ensom. Du er jo aldrig alene, for den kan du så være ensom. Kom nu. Kan du ikke bare holde lidt om mig? Rina, jeg har vagt nu. Rina, jeg kan ikke. Det er en fucking forræder. Du skal komme til at fortrøde det der. Rina. Fuck med dig. Sene 20. Vi kommer ind midt i et møde. Meget trygge stemning. Right. Nogen ligger hen over bordet af udmattelse. Eh. nu har vi snakket i næsten fire timer. Jeg har hovedpine. Også mig? Det er manglen på ild. Er vi ikke også ved at være nået til enighed? Er vi det? Hvem er med på at afbryde? Jeg er klar. Absolut. Jeg ikke går med til hvad som helst, hvis jeg bare må gå ind og sove. <laughs> Prøv at høre, kære venner. Det er bare ikke så nemt. Vi kan ikke bare afbryde. Hvorfor ikke? Fordi vi ikke kan komme ud. Hvis vi alle sammen siger, at vi vil afbryde, så åbner de slusen. Vi kan strække. Jeg synes stadig, det er forkert. Vi har alle sammen skrevet under på, vi har forpligtet os. Det er sjovt, du hele tiden taler ledelsen, sagde Hold op med ledelsen. <laughs> nu, jeg holder lige hurtigt en pause. Ikke? Ja. Jeg synes, at det der, fordi han har skrevet det der med, at der er, jeg ved ikke, om vi læste det i starten, det kan ikke længere huske, men at der er sådan nogle tidspunkter i manus, hvor der er parenteser, som er ting, der kan fjernes. Ja. Nå. Hvis, man ikke lige, hvis man lige vil spare lidt tid, hvis man gerne vil få kort ja. det her, hvis man ikke har to timer. Der, der har han taget så, slusen væk. Ja, præcis. Så er det hvis sådan, vi alle sammen siger, næste. at vi vil afbryde, så åbner de slusen. Ja. Og så, hvis vi alle sammen siger, at de vil afbryde, så åbner de. Ja, præcis. Det er sådan. Ja, ja. Men ja, jamen, så, uf, en det. Der, så, kan du der, der. lige skære den ind så ja. bliver det <laughs> fucking gunsmith. så tight. Ja, præcis. Uh, <clears throat> hvad var det, vi nåede til? Uh, Holder med ledelsen. Uh, ja. Hvad mener du, Jonathan er ikke en af os. Han er en af dem. En af hvem? En af dem, der piner og os. Han går ud hver nat. Det passer ikke, og det ved du godt. Jeg så ham i Han har en hemmelig kod til døren. Mars, jeg får en stille aha-oplevelse. Så var det altså sandt. Nu må du lige forklare. Jonathan, er der, er der noget om det, hun siger? Kan du åbne døren? Nej. Okay, Jonathan siger nej. Det må vi jo sådan set acceptere. Har I ikke lagt mærke til, at han opfører sig mærkeligt? Og hvad med videodagbørnene? Det er godt nok nogle mærkelige dagbøger, Jonathan han laver. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvad er det, du tror, du har hørt? Jeg hørte ham fortælle om vores problemer. Om Miras sammenbrud, for eksempel. Hold nu op. De kan se alt på kameraerne. De har ikke brug for at få noget at vide af mig. Hvem er de? Ja, ledelsen på rumcentret. Hvad er dit forhold til dem? Det samme som dit. Jeg angiver ikke mine kollegaer. Jeg fortæller om mine oplevelser. Det er privat. Jeg går grund og lytter til jeres. Kan de, ikke, uh, tage, kan de tale tilbage til dig? Giver de dig instrukser? Nej. Du lyver. Du fortæller, hvad du har tænkt dig at gøre, og de svarer dig. Jeg har hørt det. Det er jo fuldstændig... Altså, mener I alle sammen, at jeg er en forræder? Og hvad nu, hvis det var sandt? Hvad ville I så gøre? Slå mig ihjel? Så slå mig ihjel for fanden. Eller torturere mig til at indrømme mig. Hvad skal du ud i drivhuset? Vær lidt i fred for jeres skingende paranoia. Hvad skriger I for? Er det mere kaffe? Marcia. Måske var vi ikke færre. Han ved noget, han ikke fortæller. Men han har jo ret. Hvad skal vi gøre ved ham? Vi kan jo ikke. Vi må holde øje med ham. Før eller siden må han komme ud af busken. Ja, lige nu er han nærmest det ikke? Okay. Er vi enige så? Se 21. Hele gruppen, undtagen Jonathan, står tæt sammen og kigger på det samme punkt bag publikum, som om de kigger lige ind i et overvågningskamera. Forstår Felix? Måske har de alle taget elefanthur på. Hm, Måske. Måske. Who knows. Han holder et stykke papir op og læser. Det her det er Big Brother. Øh, ja, ja. Første sæson. Kan du huske det? Ja, ja. ja, det, ja det kan jeg, kan jeg godt. Nu skrider Christian. Ja. Så jeg kravler det over hegn. Du kan gøre, hvad du, gør det, bedre, du bedre, bedre. Bedre. Med. Aldrig det. <laughs> Vi deltagere i Mars-eksperimentet er blevet enige om følgende erklæring. Uh, jeg har sådan en idé om, at han er den der sådan lidt skinger-fyr, men nu læser han noget officielt. Vi har nu i længere tid forsøgt at få ledelsen for dette projekt til at tage ansvar. Forsøget er nu brudt sammen. Vi mangler ild. Motivationen er i bunden, Folk er syge. Vi føler, at vi er nej i dette eksperiment under falske oversætninger. Vi har afsløret os igen. Han sidder nu indespærret og kan ikke komme ud i kontakt med jer. Vi stiller følgende krav. Vi kræver enten, at I afbryder forsøget med det samme, eller at vi får en talsmand herind til forhandling inden for tre timer. Hører vi ikke fra jer inden for tre timer, vil vi træffe vores forholdsregler, og jeg understreger, at vi skyder ingen midler, ingen, for at opnå vores mål. Det kan ende med noget værre noget. Det kan ende meget værre end I tror. Det kan ende med noget værre noget. Ja. <laughs> det kan ja. ende med noget værre noget. Ja, kan med noget værre En fra gruppen lægger nu et klæde hen over kameraet. Det hele bliver sort og fortsætter som radiotater. Okay. Hvad nu? Vi venter. Må vi godt snakke? Ja, vi skal bare ikke snakke om. I ved nok. Jeg er bange. Det er ikke noget at være bange for. Men tænk, hvad de kan finde på. Shh, der lugter så mærkeligt. Nej, der gør jeg ej. ej, tænk, hvis de gasser os. Nu bliver vi straffet. Mars, jeg begynder at græde. Jeg er der der kan få hende til at holde sin kæft? Hvad laver du? Tag en pille, det hjælper. Slip mig! Din skide narkoman! Det kunne oh, skære, det kunne skæres væk. Din ja, det skiden din skiden kunne, din skide Jeg bare fjerne. Ja, så ville høre. hun have sparet flere minutter. Ja. Rige. kom her. Flikata? Hvor er du? Flikata, kærligt. Roligt. Jeg er lige her. Skriv sædler til hinanden, det er bedre. Man hører skriblerier. Hanna. Skal vi ikke se til ham, Felix? Det er der altså ingen grund til tjek, tjekker han okay? Han er okay, men at han har vand og mad og sådan. Stop nu, sæt dig ned og hold din kæft. Hvem har udnævnt dig til diktator? Jeg ser lige til ham. Man hører hende gå hen og låse en dør op. Siger stille, Jonathan, Jonathan, hvor er du? Han finder ham. Oh nej, nej for helvede, oh nej. Hvad er der sket? Oh nej, oh shit. Lyse kommer måske tilbage her. Måske i første, når scenen er slut. <laughs> måske. Det var helvede at få den, når man ja. sidder ude i lys. Ja, præcis, <laughs> ja, ja, ja. Måske. Øh. Til lyset nu, du Hvad skal jeg gøre? Alle står rundt om Jonathan, som er død. Nej! Mira. Ja, det er så vores skyld. Eller også har de likvideret ham. Hold da din kæft. Se pilleglasset. Vi har slået ham ihjel. Det kommer vi aldrig til at tilgive os selv. Scene 22, Jonathans afskedsvideodagbog. Jonathan. Hvis der er nogen her, der ser det her, så er det nok sidste gang i mit liv. Jeg kommer ikke ud herfra. Det er slut nu. Da jeg sagde ja til det her, så troede jeg godt, jeg kunne klare det. Jeg gjorde det for forskningen. For rumfarten. Jeg har svigtet mig selv. Øh, mine øh, principper. Øh, jeg er ikke noget menneske mere. Derfor tager jeg nu konsekvensen. Musik. Vi ser nu et billede af Mars. Den smukke røde planet. Tid til eftertanke. Epilog. Måske billedet af Mars fortsat. Man skal have en fornemmelse af, at der er gået noget tid, eller at vi er ude af tid og Heinrich. Vi er på vej til Mars. Vi er der om få dage. Nu kommer belønningen. Jeg er blevet udvalgt som en af dem, der får lov til at komme med ned på overfladen. Det har været det hele værd. Rige. Det er kolossalt hårdt at have rejst så langt, og så skulle jeg svæve højt over planeten, mens ens kammerater kommer ned og går på Mars' overflade. Jeg vil ikke kunne holde til det her. Nej, dem der bliver tilbage i moderskibet er de sande helte. Hanna. Jeg ved, at den virkelige udfordring kommer, når vi er på vej tilbage. Det siger alle undersøgelser. Moralen stiger, når vi nærmer os Mars, og igen, når vi nærmer os Jorden igen. Det er tiden derimellem, vi må være rustet til. Men jeg tror, jeg tror nok, vi skal klare det, flikater. Vi er begyndt at rydde op igen. Pludselig var der en, der begyndte, og så fulgte de andre efter. Vi gør det ikke for nogen andres skyld. Vi gør det for vores egen. Mm. Felix, Jonathan var ikke nogen forræder. Vi har fundet hans kontrakt. Der står fuldstændig det samme i den som i alle vores andres. Han tog bare det hele mere bogstaveligt. Jeg føler så meget skyld. På den anden side, hvad nytter det? Han døde for vores sønders skyld, ligesom. Nej, undskyld. Men det minder mig bare om en anden berømt person. Hans død har bragt os sammen. Måske har vi bestået prøven. Sådan har jeg ikke tænkt på det før. Men måske er vi over det værste. Jeg så en mand i nat. Han stod ved siden af min seng og tog min hånd. Men da jeg kiggede igen, så var han væk. Jeg kan godt lide, når jeg sover. Nogle gange er det som om, det er drømmen der er det rigtige. Og når jeg er vågen, at jeg sover. Der er halvdelen af tiden tilbage. Døren er låst. Det er det eneste, der er sandt. Men om 200 dage vil den blive åbnet. Det er jeg sikker på. Alt andet har vi selv fundet på. Slut. Tak for <laughs> Selv tak, Jan. Wow! Det var en svær omgang. Øh, ja, det, det var, var, en, en svær, svær omgang at læse. At man, det var svært at læse. Ja. Jeg, er ja. virkelig, jeg er spændt på, at man overhovedet kan høre, hvad fanden der er, der foregår. Jeg ved ikke, ja, om man, det kan, hele, om det, er sådan... om man kan finde hovedet have nej, nej, noget præcis, af det her nej. <laughs> Altså, er det mig, Jan, eller tog de til Mars? Altså, er twistet, at det ikke er et eksperiment? Ja. Jamen, det ved jeg ikke, fordi jeg har det jo lidt sådan, at de i tale sætter jo, at det er, altså, de må vel for helvede da vide, om de har skrevet under på, om de er forskere, eller om de ikke er forskere. Eller ja, ja. om de har skrevet under på en rumkontrakt, eller ja. en tv-kontrakt. Ja, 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 ja. Altså, det må de jo vide. Ja, ja, præcis. Og derfor synes jeg, at det hele falder sådan lidt til jorden, fordi... Jamen, jeg tror, altså, man er det ikke kun en af dem, der synes, det er et reality-program. Det er vel kun hende der... Øh, Signe. Signe, der synes det. Er. Nej, nej, fordi de siger, at de har fundet Jonathans kontrakt, og den var ligesom alle deres andres. Ja, ja. Men... Ja, ja. Men det, jeg mener, det er, om han har arbejdet for øh, øh, gruppen, ligesom sådan en, øh, en android i Aliens, eller Nå, sådan, du ved. Sådan det ved en, der, jeg ikke. Nå, er, at, altså de har fundet, at, at det er en så, så, han havde en, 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 en kontrakt med, ja. som skulle forestille... Men det der at... kontrakt, det er også fucking åndssvagt, fordi han kunne bare have en fake kontrakt. Altså, det er ja, det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener, ja. han har haft den med. <laughs> ja, præcis. Så for at dække over sig selv. Men altså, så viser det sig, at under anden så indrømmer Jonathan i hvert fald, at han ikke har været en bad guy. <clears throat> ja, men han, øh, han har bare... Selvom de alle sammen har troet det. Han har bare prøvet på sådan at holde sammen på det hele. Ja. Men, Men det er også det, han siger, han har taget det lidt for seriøst, lidt for bogstaveligt. Ja, ja præcis. Hvilket jo henter til, at, det, at han har været pinligt bevidst om, at det har været et uh, reality-show. Fordi det der med at sige, jeg har nok taget den her mission til Mars for seriøst, det er en mærkelig ting at sige. Ja, det er rigtigt. Jeg, jeg, jeg ja, har altså, nok altså lavet det til, stimer til hovedet, at vi skulle ja. til det ydre rum. Ja, ja, præcis. Ja, ja. <laughs> Mærkeligt. Men altså, er det ikke fordi, det er et eksperiment, og så er han gået for... Altså sådan... Jeg forstår ikke... Det ved jeg ikke, fordi der, der, der står jo i manus, at man kan se en rød planet, og så er det tid til eftertanke. Sådan ligesom om, at okay, det var åbenbart. Det var, det var lige ude i rummet alligevel. Ja, ja præcis. Så var det ude i rummet alligevel. Ja, ja, det jeg det. kan jeg ikke finde ud af det. Jeg, jeg har ristet min hjerne fuldstændig på. Ja, ja. <laughs> Men Jan, altså øh, jeg tror, at de var ude i rummet alligevel. Sådan forstår jeg det. Ja. At det ikke var et eksperiment. Ja. Fordi, og at alt det der med, at Jonathan han kunne gå ind og ud, at det var en, øh, altså det var noget, de hallucinerede. Ja. Og, øh, og så tror jeg på, at, øh, at de var ude i rummet, fordi det, ellers så tænker jeg også, at hvis det her bare et eksperiment, hvor der var nogen, der sidder og kigger på dem udefra. Ja. Jeg tror ikke på det der med tv kanalen det tror jeg noget, Signe har fundet på. Ja. Altså sådan, men at, at det her med, at det er et eksperiment, øh, hvis der så var en, der døde, så tænker jeg, så vil de ikke lukke af. Men det er jo også ja, men mindre det er Truman Show. At du skulle altså. forestille... Ja, ja. Jo, man, men hvad for et slags... Altså, sådan altså den helt dyre Truman Show. der hvor de ikke den, gør den Hvor noget, det kun er millionærer der kan se det, fordi ja. at, at det bliver lavet i en eller anden russisk bunker et eller andet Ja, sted. Ja, ja, altså det er sådan noget helt smadret noget. Men <laughs> det jeg ikke forstår, det er, altså... hvorfor er de Der hvor der, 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 filmen knækker for ja. mig, det er de, den eneste mulighed for, at det kan være et tv-show, lad os ja. sige det. Ja. Det er, hvis de har lukket øh, videnskabsmænd til at skrive under på et eller andet tv halløj eller så faked at de har sendt nogle videnskab fordi Jamen, jeg, jeg, tror slet ikke det er et tv-program nej. <laughs> nej nej sådan... nej. nej men det der med at de sådan at, at, at der er nogle af dem som ikke er videnskabsmænd for eksempel Signe ja. eller hende og sådan noget ja. at de er blevet udvalgt til at komme med ud i rummet ja præcis det, men... både det er fuldstændig vanvittigt, ja. Men det er, den er anden mulighed. Altså, den ene urettigste mulighed er, at det er almindelige mennesker, nogle af dem, der er sendt ud i rummet. Ja, ja. Det er helt håbløst. Ja. Nummer to mulighed er, at der er nogle videnskabsmænd, der har skrevet under på noget, og så er blevet snydt til at være med i et fjernsyn. På Nej, fordi der er der stadigvæk muligheden for, at det er et eksperiment. Hvorfor, hvorfor er det ikke muligt? Det forstår jeg ikke. Altså, hvad, at de er nede i en bunker? Ja, for eksempel. At det, er et eksperiment? Ja, er det her det er et eksperiment, som staten ligesom i, hvad hedder den, jamen, hvad, Fred and Doyle, Save the World eller så, sådan noget. Så, så er spørgsmålet, om, de er, om det er et eksperiment, eller om det er ude i rummet. Men, jamen, det er det. Men synes du, det er åndssvagt, at den almindelige mennesker er med på et rumskib? Er det det? Ja. Det synes jeg. <laughs> Men de siger jo, at det er et eksperiment. Ja. Men det, altså, det, som jeg synes, der er mærkeligt i hele det her, det er, at der er ikke er noget tidspunkt, hvor de snakker med basen. Nej. Altså, de må da for helvede skulle sådan Altså, de kan sende de der videoer, der hjem, men de får ikke nogen ordre omkring, hvad de det skal er, lave, de, eller hvad de skal røre ved. Eller nej, sådan. men det er altså, også det, de, der det video, hele, der, video, de, der video, der om de bliver de beamet direkte ja. ned ja, til, det tror jeg. til Motherbase, ja. eller hvordan fungerer det? Ja. Jeg synes, det er mærkeligt. Jeg synes, det hele er mærkeligt. Jeg synes, at det er faktisk for ret dårligt. Nu siger jeg det. Ja. Som det er. Jeg, synes, jeg, det jeg tror man ikke faktisk med. egentlig, måske det fungerer fint nok på en scene. Jo, men det er også bare irriterende, når man sidder nu her. Altså, så jeg, jeg synes, det var fedt nok, det der med, at Jonathan, han måske, at der var sådan noget, ja, ja. du har måske, og du har noget, og sådan. Men for eksempel det der med kniven, det er sådan, ja. det er forsvandt Men jeg har det sådan lidt, om de er nede i en bunker, eller om de er ude i rummet. Ja. Det, det hele står falder på, det er, at der er en eller anden base, som nægter at tale med dem, og så kan jeg ikke helt se, hvad fanden for det skulle være. Nej, i det store <laughs> nej præcis. Hele. Altså... Nej, men det er fordi, jeg mener, når det er et eksperiment, så vil man jo netop prøve på at have, at de havde en lignende oplevelse, som hvis de blev sendt ud i rummet. Men det er også det, jeg mener. Ja. Så så om det er et eksperiment eller om det er virkeligt, så giver det ikke nogen fucking mening at der er nogen base at snakke med. Nej præcis. sådan har det. Og det for mig tyder på at det er et eksperiment og at det er en en tv ting, fordi hvis det var et eksperiment, som der var nogen der tog seriøst, så ville det være en base. Men hvis det er underholdnings skyld, for at se hvordan der går med først, så er det et fjernsynsprogram. Det minder det sådan et Fallout eksperiment. Jamen, for Fordi love, de det har jo, jo det der med, at de laver at de har lavet de der bunker øh, ja. som er i en atomkrigsverden. Ja. Øh, så har de lavet en masse bunker, og så har staten så udvalgt nogle enkelte bunker til at skulle stå for sådan nogle helt ekstreme ja, ja, elementer, ja, ja. ja, Hvor man ja. så finder på et eller andet sindssygt, som er sådan, hvad hvis der kun var kvinder? Så ja, ja, sådan, ja, ja, ja. At det er nogle bunker og så er der nogle, hvor det kun er børn. Og nogen ja, ja, præcis. Og, ja. og så er der nogle, hvor de bare vågner op i forskellige farver tøj. Ja. I to for eksempel rød og blå ja. Og så automatisk så bliver der skabt en krig mellem de to grupper Fordi de bare har forskellige farve tøj på Eller sådan ja. Æh, Hvor det forestiller mig lidt at det her det er ja. Altså jeg tror eksperimentet er hvad sker der for mennesker, når De er helt alene mm -hmm. så det, så det, det, jeg, jeg føler stadigvæk lidt det er eksperiment jeg synes det er fucking underligt det der når... jeg, tror ikke, at de, altså, jeg tror ikke at de er ude i rummet Fordi, jeg, fordi de, i sætter mange af dem øh, ja. Bruger udtrykket eksperiment ja. Og lad os så sige At det øh, Ikke er et eksperiment Ja Altså virkelighed. Æh, ja, at det er virkelig, de, de at det er ude rundt, i rummet. Ja, så, for, så forstår jeg ikke dem der sådan ligesom står for det. Så, så forstår jeg ikke deres motus operandi. Nej, altså, nej. Hvad er det de vil? Ja, præcis. Hvad er det, de gerne vil, fordi hvis de gerne bare vil se hvordan folk, om de knækker ja. når de er ude i rummet, ja. øh, det de gerne vil se det er om folk, de knækker generelt. Ja. Så der er ikke nogen grund til at bruge penge på at faktisk sende dem ud i rummet. Nej, nej, nej. nej hvis nej, nej, de i forvejen går med nej, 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 på, at, nej, nej, de, at de, at de tror det er det eksperiment, men samtidig hvis det er et eksperiment, vil de så ikke have stoppet det når Jonathan, han begik selvmord? De lige nu, der ligger et bare lige og rådner den. Ja. Men hvorfor skulle de skyde mod i... Hvorfor skulle de sige til dem, hey, vil I være med i det her eksperiment, og så i virkeligheden skyde mod i rummet? Det forstår jeg ikke. Nej, det forstår jeg ikke. Nej, nej men du har ret. Hvad hedder den der... Hedder den et eller andet dome? Moon? Den der... Hvad? Moon? Nej, nej, der er sådan en, en film, der handler om sådan to... Øh, hvor de laver sådan en... Der er den der stoner... Øh, ja, den der ja, ja. stener kommet ja, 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 ja. fra ja, ja. Jeg, ved, jeg, ved, ikke, godt, hvad det er for en... Ja, Biodome bio hedder den. Ja, Biodome. Ja, ja Biodome. Også simpson filmen Ja. ja. <laughs> jeg kommer bare til at tænke på det, fordi det har det samme sådan præmis med, at de ligesom putter nogle mennesker i, og så ender det med, at de holder en kæmpe stor fest, og ja. så er hele... Øh... altså, det er sådan ja. præcis den samme film, faktisk. Det der, må, det, der, må, være et eller andet sted, hvor at der er noget, der hægter af for os. Ja. Jeg forstår bare ikke helt. Der er ikke nogen løsning for mig, som er perfekt. Nej, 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 præcis. Det, hele spænder... det er også det, der irriterer mig. Altså, det. det. spænder lidt ben for sig selv ligegyldigt, hvordan man vender drejer det. Ja, præcis. Ja. Der er altid et eller andet, hvor man siger, jamen, hvad med det her? Ja. Hvad det det ja. Jeg troede faktisk at det ville være mere sådan en uh... der er jo nogle gange hvor uh... Jeg synes faktisk dramaet sådan internt var fint ja. nok. Ja. Men når der, de var to og, var og to, ikke når de var tre og fire stykker, så var ja, det for præcis. meget. Ja, faktisk, ja, det Men jeg havde faktisk lidt fornemmelse af, fordi når der netop er 12 karakterer, der alle sammen skal have noget at sige, så betyder ja. det også, at der ikke rigtig er nogen hovedkarakter. Så man sidder sådan lidt og læser det. Ja. Og så er man sådan lidt ligeglad med dem alle sammen. Ja. Altså, Det er der ja, ja. ikke rigtig nogen, man sådan tænker. Ja, for mig, der var lidt hende, der flikater, hun var åbenbart. for mig en hovedkarakter, fordi hun var den første, der sagde noget. Ja. Så jeg blev glad, hver gang hun kom. Men hver eneste gang, hun kom, så var jeg sådan, nå ja, hun er også med. Jeg kunne godt lide Heinrich, han virkede til, at han... bare ja, havde han styr. havde, noget karakter. Han havde styr på sin ting. Ja, præcis. Han var bare sådan lidt, hvorfor de tager dem her med? Ja, ja. præcis, ja. det er de, de ja, en liability. Nå. Jamen, jeg tror ikke, vi bliver klogere, Jan. Hvis der er nogen der derude, som, øh, som har siddet og hørt det her til ende, så håber jeg, at I vil sende jeres teorier ind. Har I nogen beviser på, at det er et eksperiment, eller at de er blevet sendt i rummet? Og, og altså, hvorfor? Hvad tænker I, øh, det altså, her vi vil sindssygt gerne høre, hvad I har af tanker, fordi der må være et eller andet, vi ikke har forstået. Antageligt. Ja, altså, det er i hvert fald 100 procent sådan, jeg har det. At der er et eller andet, <laughs> et eller andet jeg har misset fuldstændig. <laughs> ja, og vi har endda læst alle parenteserne. Ja. Uh, tusind tak, fordi I lytter med til vores podcast. Jeg håber, at det her det var lidt sjovt, at vi læste et teaterstykke i stedet for. Der var rigtig mange gange, hvor jeg kunne mærke, at de her replikker, de faldt øh, sådan rent ordmæssigt, ligesom øh, dengang jeg selv gik til teater. Jeg gik på gadespejlet i Bramming. Oh, altså gadespejlet? hip, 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 hip. Vi kigger ud, vi ser, hvad der sker. Øh, altså, alle replikkerne var virkelig sådan, ja, ja, ja. Skal vi ikke se til ham? Det er der ikke nogen grund til. Bare tjek, om han er okay. Han er okay. Ja. Men øh, øh, har I alle har sammen haft noget, nok nu? Ja, præcis. Har I alle sammen lige mange? Ja, der er ikke rigtig noget sådan. Det hele var ja. sådan, Øhm, så det på en måde så det er det ret sjovt at læse teater, men jeg tror, vi skal finde noget, der er lidt dybere næste gang. Tusind tak, fordi I lyttede med. Hvis I godt kan lide Spil og Film, som jeg sagde før, så kan I hjælpe os ved at støtte os på spilafilm.dk eller I kan gå ind og skrive en anmeldelse ind på iTunes og øh, derigennem støtte os med at komme sådan lidt op. Og det er sådan virkelig gratis, og man kan bare gå ind og gøre det. Mm. Man, man kan også lade være. Vi er glade for, at I bare har hørt det overhovedet, og hvis I hører min stemme lige nu, så tusind, tusind tak til dig, der har rejst hele vejen til Mars sammen med os. Ja, i en halvanden times lang podcast. Sammen med Sander og <laughs> Sine og, og Rine og Hanna og, og Nicole og, Mia og Jonathan og Marcia. Og Ria og Felix. Fedt. Ja. <laughs> Tusind tak, fordi I lytter med. Vi ses i næste uge til et nyt og frisk afsnit. Take it away, François Hardy! <laughs>